Jamen, goddag alle sammen, og jeg har glædet mig rigtig meget til at komme og tale for jer i dag. Og det har jeg, fordi at jeg tidligere har været ude at tale for en mindre gruppe af jer, for en af årgangene på uddannelsen. Og det var super sjovt, og det var også, jeg retter lige den her. Problemet er, når man er skuespilleruddannet, som jeg er, så har man lært at udtale tydeligt. Og kan I høre mine konsonanter går i mikrofonen? Nå, det var bedre, ikke? Jeg har været ude at tale for jer før. Det har jeg været på Brandbjerg Højskole. Og det var super duper sjovt og spændende. Og jeg oplevede også, at vi fik en rigtig god og spændende dag sammen. Så jeg har selvfølgelig set frem til at komme og møde jer og tale for jer igen omkring kropssprog. Vi prøver at føre den helt herned. Det var meget. Ej, det var godt. Det var godt. Hun taler så tydeligt, at hun skal nedad pege med mikrofonen. Godt. Og så skal jeg tale i dag om et emne, som jeg selv synes er super spændende. Og det er et emne, der hedder kropssprog. Det er et emne, jeg har beskæftiget mig rigtig meget med i mit liv. Af baggrund, der er uddannet skuespiller og har arbejdet som skuespiller i nogle år. Men jeg har også været underviser på Odense Skuespillerskole og har undervist som dramalærer gennem de sidste 16 år. Og det vil sige, at jeg har haft en stor fornøjelse af at få lov til at træne kommende skuespillere i at være skuespiller. Og når man skal være skuespiller, så er en af de vigtigste redskaber, man overhovedet har, det er ens kropssprog, eller det vi kalder nonverbal kommunikation. Fordi når man arbejder som skuespiller, så er der nogen, der har givet en nogle fantastiske ord. Det kan være Shakespeare, eller Ibsen, eller Strindberg, eller hvem det nu end er. Og så er det vores opgave at tage de her ord og forvandle dem til liv, og til fortælling, og til konflikt, og til kærlighed, og til kriser, og først og fremmest at gøre dem levende, så vores publikum kan læne sig ind i historien og begrebet af den. Så vores instrument som skuespiller, det er virkelig godt. Ved siden af, at jeg arbejder på den måde med kropssprog, så har jeg også arbejdet med kropssprog i forsvaret. Jeg har været med til at uddanne rigtig mange soldater i forsvaret i, hvordan man overlever, hvis man bliver taget som gidsel. Og det vil sige så, at jeg har trænet rigtig meget forhørstræning og det, man kalder kropssprogsanalyse. Altså det at aflæse andre folks kropssprog for at få sådan en fornemmelse af, om det, de siger, er forholdsvis sandt. Så det er også noget, det jeg arbejder rigtig meget med. Og så har jeg en baggrund som psykoterapeut, med kropsdynamisk psykoterapeut, med særlig kærlighed til kroppen, og der ser mange af jer, der har lignende uddannelser herinde. Og jeg har speciale i det, man kalder chok, traume og resiliens. Så noget af det, jeg også arbejder rigtig meget med, det er at læse stresssignaler i kroppen. Altså når folk har det ubehageligt. Det er min baggrund indenfor det. Så har jeg også en privat baggrund inden for kropssprog. Jeg er en af de mennesker, som er naturligt dygtig til at aflæse kropssprog. Det er jeg ikke, fordi jeg er født sådan, men jeg er det, fordi jeg er vokset op i en familie med rigtig meget vold og rigtig meget alkohol. Og når man er sådan en lille størrelse, og man fra tidlig start lærer, at hver dag er en ny krise, så lærer man også at aflæse alle de voksne omkring sig. Hvad de nu finder på, og hvilke stemninger de udsender. Man lærer at læse dem faktisk, hvor deres humør er, inden de selv ved det. Og det gør, at når man har gjort det fra man barn, så efterhånden så sætter det sig jo i hjernen som en naturlig kompetence. Og derfor så er jeg rigtig god til det. I mange år var det faktisk et problem for mig, fordi jeg var så lidt højt sensitiv omkring andre mennesker. Altså deres kropssprog fyldte bare rigtig meget inde i mig. Men så en dag, heldigvis, så opdagede jeg, det bare fordi, at jeg opfatter kropssprog rigtig meget. Så satte jeg mig ned, og så tænkte jeg mig om, og så tænkte jeg, enten så kan jeg have det her som lidelse resten af mit liv, eller så kan jeg vende rundt og begynde at tjene penge på det. Jeg valgte det sidste. Og derfor står jeg her i dag med en stor kærlighed til det emne, vi skal have fat i, hvilket er kroppens sprog. Og noget af det, der selvfølgelig særligt optager mig, når det kommer til kropssprog, det er, hvordan det påvirker vores relationer mennesker mellem hinanden. Hvordan det påvirker vores kommunikation. Og når det påvirker vores relationer, når det påvirker vores kommunikation, så påvirker det jo også vores liv. Så kropssprog er en rigtig vigtig størrelse.
Noget af det, jeg altid godt kan lide at starte med, det er lige at skyde myte ned. Fordi der er sådan en myte, der bliver ved med at forfølge kropssproget, som har levet, og den har levet godt siden 1967, og det kan være, at nogle af jer kender den. Det er en myte om, at 7% af jeres opmærksomhed lige nu går til det, jeg siger. Og så går de sidste 93% af jeres opmærksomhed til måden, jeg siger det på. Par 50 til min krop, og par 30 til stemmen. Er der nogen af jer, der har hørt sådan en toilet før? Ja, den er ikke sådan. Den tager vi lige, så folder vi den sammen i en eller anden klude lige her, og så kaster vi den over den ene skulder. Den er forkert. Det er ikke kun mig, der siger, at den er forkert. Det kunne ellers være meget sejt at stå deroppe og aflive en total myte, bare helt i anden person. Men det er det ikke. Manden bag myten, som hedder Meir Habermas, han er psykologiprofessor ved Yale University. Han er dybt fortvivlet over, at det lille stykke arbejde, han lavede tilbage i 60'erne, er blevet til den her mytemodel, som alle går rundt og siger til hinanden, at de tager for øvrigt også ham lidt som gidsel i det, fordi de siger, at det er ham, der har sagt det. Historien er faktisk, at han tilbage i 1963 laver et psykologisk forsøg, med 18 forsøgspersoner. Allerede her må der gerne gå nogle alarmlamper af, ikke? Jeg tænkte, okay, det var det, han gjorde det ved et middagsbord med hans nærmeste familie eller sådan noget. Men han lavede forsøg med 18 forsøgspersoner. Og fra det forsøg, der konkluderede han i måden, at det her forsøg var dannet på, der specifikt i denne måde, der gik 7% af deres opmærksomhed til ordene, og de sidste par 90 gik til kropssproget. Og han mente på den måde, at det var specifikt for dette forsøg. Det skriver han i et psykologisk tidsskrift, fordi han selvfølgelig er rigtig, rigtig glad for det, han har fundet frem til. Og så i 1967, det herresår, hvor jeg blev født, der har der siddet, og jeg forestiller mig en journalist, der har siddet på et eller andet, sådan noget tilsvarende Ekstrabladet BT i USA. Jeg tænker, det har været gurketid, det har måske været juli, hvor der ikke var noget at skrive om. Og så finder denne journalist sådan en lille stykke frem for det her psykologiske tidsskrift og tænker, det her var en super god historie, det her. Og så bliver det skrevet med store bogstaver, at hver gang vi kommunikerer i alle situationer, går 7% af vores opmærksomhed til ordene og resten til kropssproget. På en eller anden måde så fik denne model sit helt eget liv. Og så blev den gentaget fra konsulent til konsulent, fra underviser til underviser. Og jeg vil da også sige, at jeg har da været på mange uddannelser, hvor udgangspunktet omkring kropssprog blev taget netop i disse ting. Hvad er så sandheden omkring de her ting? Sandheden er, som alt andet, når det har noget med mennesker at gøre. Det varierer. Det vil sige så, hvis du er sammen med en person, som du er rigtig tryg ved, og som du rigtig godt kan lide, og du har det godt, og I taler om noget, som du er enig i, så vil ikke særlig meget af din opmærksomhed gå til kropssproget. Hvorfor? Fordi der er ikke noget at holde øje med. Du har det jo godt, I har det godt, og I taler om noget, I er enige i. Der er ingen grund til at sidde der og holde øje med alt muligt. Men hvis der opstår en spænding, enten i relationen, vi bliver uenige, eller jeg bliver utryg ved den anden, eller føler mig sårbar i forhold til den anden, eller vi kommer til at tale om noget, hvor jeg er uenig i det, der bliver talt om, så vil der selvfølgelig ske det inde i min hjerne, at min stressrespons vil vågne ganske lidt, ikke sandt? Og med stressresponsen, der vågner, der begynder min sensitivitet overfor, hvad der sker i andre folks kropssprog at vågne, og derved så begynder min opmærksomhed på den andens kropssprog at fylde. Og det betyder jo selvfølgelig, at når man er mennesker som jer og arbejder med det, I skal arbejde med, så er der jo rigtig mange af dem, I arbejder med, som føler sig sensitive, sårbare, som har det svært med det, der tales om, som er bange eller vrede eller noget andet. Og derfor er det altid godt at vide en masse omkring kropssprog, sådan at man ikke kommer til at forstyrre processen, sådan at man kan skabe tryghed, også over for mennesker, der er sårbare. Det vi skal tale om i dag, det er kropssprog. Jeg vil give jer noget viden omkring kropssprog. Hvad det er for en størrelse, og hvad det er, der sker i deres hjerne, osv. Og så skal vi også lave nogle små øvelser undervejs, så I skal ikke sidde der hele tiden. Jeg har sådan virkelig prøvet at huske i mit hoved, at I skal sidde og foretage disse åbne dialogprocesser. Så jeg prøver at linke alt, hvad jeg laver over til, op til den situation, som jeg ved at er årsagen til, at I sidder her i dag. Da jeg kom ind igennem døren her ved trætiden, så det første jeg tænkte, da jeg trådte ind
i lokalet. Det var, se en dejlig stemning, tænkte jeg. Gud, hvad har været, tænkte jeg. Jeg har hørt noget om, at oxygenniveauet her i lokalet har lidt problemer. Så I må simpelthen, jeg står jo oppe i højere luftlag, ikke? Så der er masser af ild til mig. Så I må simpelthen lige råbe op, og så skyder vi nogle flere pauser ind undervejs, ikke? Så at I ikke sidder dernede og pludselig bliver gasblå i ansigtet og ikke ved, hvad det skal være. Det er programmet for i dag. Vi skal tale omkring kropssprog, og jeg tager et helt særligt udgangspunkt, når det er til kropssprog til jer. Fordi kropssprog er i virkeligheden noget, man kunne bruge flere dage på. Men nu har vi et par timer, og derfor har jeg ligesom prøvet at lægge et snit, hvad jeg tænker kunne være interessant for jer at arbejde med. Og det udgangspunkt, jeg tager, det er sådan en klassisk model, og jeg tænker, at nogle af jer må kende den i forvejen. Fordi den kommer derude i flere forskellige variationer. Den kommer som ofte i en lidt mere kompleks version, men af hensyn til dagens, hvad skal man sige, hvor lang tid vi har, så jeg har valgt at realisere den rigtig meget. Og det jeg tager udgangspunkt i, det er, at når mennesker kommunikerer sammen, så taler vi selvfølgelig om et indhold. Og det er jo meget af det, som I har arbejdet med alle med her til formiddag, og I skal arbejde med igen i morgen. Det er nemlig selve håndtering af, hvad er det, vi taler om. Men så ved vi jo også, at homo sapiens, alle os, der sidder her i lokalet, at vi er jo et dyr, vi er jo et væsen, som relaterer rigtig meget til hinanden. Det første to mennesker gør, inden vi overhovedet åbner munden og siger noget til hinanden, det er, at vi lynhurtigt danner en relation. Og det er, at vi prøver at finde ud af, hvem er den anden for mig. Vi prøver at finde ud af, om vi kan være trygge ved hinanden. Om jeg vil få respekt for den anden, og om jeg har respekt for den anden. Jeg vil lægge mærke til, om jeg får energi af den anden. Altså bliver jeg mødt med en, der har lyst til at møde mig. Altså møder jeg engagement. Alle de her ting og mange andre ting, dem spørger vi lynhurtigt, når vi møder hinanden. Som mennesker bygger vores kommunikation op på en relation, og det ved jeg, at I ved rigtig meget om. Det der selvfølgelig er, det er, at fordi at vi er de væsener, vi nu er, så den del af vores hjerne, som er dygtig til at danne relationer, den er cirka 3 millioner år gammel. Den del af vores hjerne, som er dygtig til at arbejde med sproget, er dygtig til at arbejde med ordet, er dygtig til det narrative og til det systemiske, og hvad vi ellers har, den del af vores hjerne er blot 70.000 år gammel. Så den ene hånd har vi 3 millioner, i den anden hånd har vi 70.000. Hvilken en af de her to hjerner tror jeg har den næste dag med sejren. Og derfor så er der en ting, vi bare skal vide, og jeg ved også godt, at jeg ved det, jeg siger det bare lige en gang til en rigtig høj dag i lokalen. Og det er, at vi ved, at når mennesker kommunikerer, hvis jeg herovre på den ene side godt kan lide den, jeg kommunikerer med, og her skal vi jo blive enige om, at godt kan lide kan betyde mange ting. Det kan betyde, at jeg er tryg ved vedkommende, at jeg har respekt for vedkommende, at det synes, at det vedkommende er venlig og varm, moralsk, dygtig, kompetent. Det kan være mange forskellige variationer over begrebet, kan godt lide. Men hvis jeg godt kan lide den person, som jeg kommunikerer med, så har jeg som menneske en tendens til, at så kigger jeg op på det indhold, vi taler om, med lidt mildere øjne. Jeg har en tendens til, at jeg gerne vil være lidt mere enig med den anden. Og så hænger jeg mig ikke særlig meget i fejl. Altså hvis den anden siger et eller andet, som jeg synes er forkert, eller ikke korrekt, eller et eller andet, så er det som om, hvis jeg godt kan lide vedkommende her overskud til lige at sige, og korrigere dem og sige, at det synes jeg nu ikke, jeg er enig med dig i, uden at vi behøver at blive uvenner af den grund. Det kender vi alle sammen godt. Så hvis jeg er over på min side, er helt forelsket, altså er fuldstændig vild og pjattet med den, der er over på den anden side, så har jeg en tendens til, at jeg praktisk taget er fuldstændig ukritisk over for det, der bliver sagt. Og alt, hvad jeg behøver at gøre, du skal bare spole tiden tilbage til sidste gang, du sad med en candlelight dinner, og der var noget strygermusik et eller andet sted, og noget god mad, og noget rødvin, og noget stearinlys, og der sad et vidunderligt menneske over på den anden side af bordet, hvem det nu end er, der foretrækker i den situation. Og du sad og var totalt forelsket. Og når du lyttede til vedkommende, så synes du bare, at alt, hvad de sagde, var det klogeste. Altså sidder sådan helt henslængt og tænker, nej, ja. Og nogle gange, så holder den her tilstand i flere år, og man fejrer sølvbryllup sammen. Og andre gange, så stopper den efter 3 uger, og så siger man så, undskyld mig, har du sagt det der nonsens hele tiden? Kender I den fornemmelse? Det er ligesom en boble, der brister på en eller anden måde.
Og det har noget at gøre med, at når vi er rigtig vilde med folk, så skovler vi det, vi siger. Jeg tænker, at her har vi en af forklaringerne på den amerikanske præsidentkampagne, der kører i øjeblikket. Fordi hvis man virkelig stopper op og lytter til Donald Trump, så vil man nok sige, okay, han har 3 bud. Det er noget med en mur, og så er det noget med mere mur, og så er det vist nok noget med 3-dobbelt så meget mur. Ikke? Så det er måske ikke løsningen på alle de amerikanske forhold, men lad den nu hvile. Jeg tror også, det her er forklaringen på, hvorfor nogle mennesker kan lytte ukritisk til andre mennesker. Det er, når vi har den der stærke grad af hengivenhed. Og jeg forestiller mig, at I måske også nogle gange kan have den oplevelse, når I sidder med åben dialog, at en hengivenhed kan være med til at lave en kraftig redigering i det, der foregår. Tænker jeg. Vi ved så til gengæld også, at hvis den, der er herovre på min side, ikke bryder sig om den anden, og ikke bryder sig om, det skal vi igen forstå i en rigtig stor kontekst. Altså hvis vi forstå, ikke kan lide, synes er irriterende. Du er bare sådan en type, jeg ikke bryder mig om. Du virker kold, arrogant, uforberedt, inkompetent. Altså listen er lang. Men hvis jeg har den oplevelse af, at jeg ikke bryder mig om den, der er over på den anden side, så lige pludselig så mit kritiske blik, det begynder at løfte sig op imod det, vi taler om, og så er det pludselig, at jeg får lyst til at være uenig. Eller jeg får lyst til at finde hår i suppen, ikke sant? Ja. Kender I det der med, når I er ude, og hvis der er nogen, hvis der står en foredragsholder, som I ikke kan lide, den der følelse af, at man får lyst til at stille kritiske spørgsmål, altså man kan mærke, at man tænker med hele tiden. Altså man prøver at finde noget i det, de siger, hvor man kan være decideret uenig med dem. Ikke? Og det er nogle gange er det fordi, at man er uenig med dem. Men nogle gange så er det også fordi, at der er noget relation, som irriterer en, og man fører det egentlig bare over på indkomst. Den sidste ting er også selvfølgelig, hvis jeg overhovedet ikke kan fordrage personen. Igen af mange forskellige årsager, så kan jeg gøre det stik modsatte af, før det er, at jeg kan skære over og sige, at jeg vil ikke høre på det, du siger. Og det er jo der, hvor vi holder op med at tale med hinanden. Og det er jo rigtig tit der, hvor I kommer ind, ikke? Fordi hvordan genoptager vi en samtale, når lysten til samtale er ved at forsvinde. Og noget af det kan repareres i relationer. Når jeg nu tager det her med, så er det jo fordi, at en stor del af det, som danner relationer med mennesker, det er jo også vores kropssprog. Det er jo vores daglige omgang med hinanden og måden, vi siger tingene på. Vi er selvfølgelig også helt enige om, at eller måden, vi danner relationer på, er jo selvfølgelig også, hvad vi siger til hinanden, og hvad vi lover hinanden, og ikke holder, eller hvad det nu er. Så der er selvfølgelig flere ting i det, men en rigtig stor del af relation dannes også via kropssprog. Der findes en tommelfingerregel, som jeg synes er super god, når det kommer til kropssprog og til relationer, som jeg godt kan lide at arbejde med, og det er, den gode relation, det er den, vi ikke lægger mærke til. Det er så meget sjovt, ikke? Men når man er sammen med en god veninde eller ven, kender I det, at man har sådan en dejlig eftermiddag sammen, ikke? Drikker noget kaffe og snakker eller går en tur. Hvis det er sådan en rigtig god relation, så går man jo selv rundt og tænker, ej, hvor er det en dejlig relation, vi har, ej, hvor vi hygger os. Så går man jo bare rundt og og så nyder man, og så er relationen det fundament og den base, man hviler i, så man kan få lov til at udveksle det, man nu skal udveksle. Så den gode relation. Så det er også noget af det, vi leder efter i kropssproget. Ikke? Det er noget af det vigtigste i kropssproget, det er ikke at forstyrre relationen. Det næste er så også at få givet relationen den tryghed, den energi, der skal til, for at den kan fodre en god dialog. Og det er noget af det, vi skal kigge på. Så formålet med i dag, der har jeg kigget sådan på 3 ting. Og det ene er at kunne bruge kropssproget til at styrke relationerne. Så jeg har også tænkt lidt ledelse til jer, fordi I jo er facilitatorer. Og I skal jo også styre processer. Og en stor del af at styre en proces er jo ikke kun at sige, hvornår noget skal starte, eller hvornår noget skal stoppe, eller med ord at kunne intervenere. At kunne styre en proces er jo også at kunne intervenere med sit kropssprog. At kunne have den tilpasse gennemslagskraft, som gør, at når du taler på visse tidspunkter, så lytter man til det, du siger. Og man lærer dig at styre processen på de rigtige tidspunkter. Og det er jo kunsten at kunne gøre det i den rette mængde på det rigtige tidspunkt. Aristoteles har engang sagt, kunsten er ikke at være vred. Kunsten er at kunne være vred i den rigtige mængde på det rigtige tidspunkt, i den rigtige situation, over for den rigtige person med den rette styrke. Det er kunsten.
Og til jer vil jeg sige, at kunsten er jo ikke kun at have ledelse og gennemslagskraft. Kunsten er at have den rette mængde af ledelse og gennemslagskraft i det rette øjeblik, i den rette relation på det rigtige tidspunkt, i den rigtige mængde osv. osv. Det er jo det der med den gode gamle fingerspidsgefühl. Det er noget af det, som vi selvfølgelig skal træne efter foredraget. Det er ikke helt noget i dag. Sidst men ikke mindst, det som alt det, vi skal lave her i dag, det skal styrke, det skal helt klart være dialogen. Så vi får endnu mere glæde ved at føre åbne dialogprocesser, så vi oplever, at I kan gøre jeres arbejde og jeres virke endnu bedre. Det er altså mit håb. Lad os håbe, at det er også det, vi kan komme til. Når vi skal tale kropssprog, så kan jeg godt lide at tage et udgangspunkt i hjernen. Og det kan jeg lide, fordi hjernen er hovedcentralen for al vores kommunikation. Og derfor at forstå, hvordan en menneskehjerne processerer kommunikation, giver os også rigtig meget viden om, hvad det er, vi skal gøre i forhold til. Nu talte jeg om 2 hjerner før, og I har sikkert hørt rigtig meget på hjerner, så jeg skal bare lige hurtigt og kort sige, hvordan jeg opfatter det, så vi har samme billede af tingene. Når jeg taler om hjernen i forhold til kommunikation og nonverbal kommunikation, så inddeler hjernen i 2 områder. Jeg inddeler den i den første, som jeg kalder den tænkende hjerne. Nogen vil kalde det neokortex, præfrontal cortex. Alt muligt andet. Det var en fin navn. Og her tænker jeg på alt det, der ligner tandplaster heroppe. Den nye del af vores hjerne, som var færdig i den form, vi har den i dag, for 70.000 år siden. Den har været udviklet, den har været lang vej på vej, men vi kan sådan drive en pæl ned for 70.000 år siden og sige, det var der, hvor det ord, som vi kender i dag, det begyndte at starte. Eller det begyndte ikke at starte, det startede. Så har vi selvfølgelig den anden del af hjernen, og det er det, der ligger nedenunder. Og det er vores følende hjerne. Nogen kan lide at kalde det limbus og hjernestammer, hvad vi ellers kalder det. Jeg slår det hele sammen og kalder den følende del af hjernen. De har jo hver 2 deres virkningsområder. Den følende del af hjernen varetager rigtig meget følelser og kropsprocesser osv. Det er også her, hvor vores nutidsoplevelse er. Det vores følende hjerne primært gør hele tiden, det er, at den scanner verden omkring os lige nu. Igennem vores sanser, der tager vi verden ind for at få en fornemmelse af, hvad der er, der sker omkring os. Og noget af det, vores følende hjerne vil selvfølgelig gerne vil vide, det er, om vi er i fare på nogen som helst måde. For det er en af dens fornemmeste opgaver, det er at scanne ud lige omkring mig, lige nu, på alle sansekanaler, for at finde ud af, om alt er, som det skal være. Det er meget dens arbejdsopgave, så har vi den tænkende del af hjernen. Den tænkende del af hjernen er jo radikalt anderledes. Det her, vi har alt, vi kalder tænkning, analytisk tænkning, og vi har sprog og alle de her ting. Men noget af det, som den tænkende del af hjernen også skal varetage, det er, at den skal varetage det her med at springe fremad i tid. Det vil sige, at den skal særlig meget varetage, hvad der skal ske i fremtiden, og så varetager den også at sammenholde fremtid med fortid. Og til det, der skal du selvfølgelig bruge nutiden, den her information fra nutiden, for at kunne danne sig en idé om, hvad der kommer til at ske i fremtiden. Derfor, begge hjerner har kommunikation indbygget i sig. Og den nederste del, den har det, vi kalder spontant og autentisk kropssprog. Og hvad vil det sige? Det er det kropssprog, som vi simpelthen ikke kan lade være med at have, som er et udtryk for, hvad der sker inde i mig lige nu. Og jeg skal nok vende mere tilbage til det. Men det er det, der er koblet direkte ind i, hvordan jeg har det lige nu, og som jeg enten tillader, eller ligefrem motiverer til at udtrykke mig i. Så har vi den anden del af den, i den anden hjerne, der har vi et andet spor, der kører. Og her har vi ordene kørende. Og det er herfra, at vi kan sige en masse kloge ting. Alt det, vi har lært, og alt det, vi ved om vores historie, og alt det, vi har oplevet, og alt det, vi gerne vil i verden, osv. Men det, vi også har i denne hjerne, det er, at vi også har det, jeg kalder bevidst kropssprog. Og det er det kropssprog, som jeg med vilje kan lave for at gøre et særligt indtryk på jer. Det har ikke så meget at gøre med, hvordan jeg har det. Det er mere et spørgsmål om, hvad jeg gerne vil opnå. Og det hele er meget vigtigt. Der er ikke noget af det her, som ikke er vigtigt i at håndtere et godt liv. Vi skal både have det autentiske kropssprog, men vi skal også kunne bevidst bruge vores kropssprog til at kommunikere til andre. Jeg vil godt tænke mig at tage igennem de der 2 kropssprogstyper, der findes. Og det første, det er det spontane. Og hvad mener jeg med spontan kropssprog? Det er sådan noget som følelser, for eksempel. Og så har vi en mand, og jeg er vild med hans grin. For der er bare ikke nogen som Barack Obama, når han først besluttede for at tillade sig selv at grine. Så han har virkelig et vidunderligt grin. Men noget af det, som er spontant kropssprog, det er selvfølgelig det, vi kalder umiddelbar ansigtsmimik.
Og det er, når vi kan læse i andre menneskers ansigt, eller når vores ansigt udtrykker der, hvor vi er lige nu. Sådan grundlæggende, så har vi sådan en række af ansigtsudtryk, vi opererer med. Og det er der sikkert også mange af jer, der har hørt noget om. Vi har 7 her om bag med mig, er der kun 6, men det er fordi, der er kommet en ekstra til undervejs. Den har taget lidt tid om at blive optaget i klubben. Men jeg vil sådan prøve at spørge jer dernede. Ham her, hvordan har han det? Er han overrasket? Han er overrasket. Ja, fuldstændig bare. Hende her, hvordan har hun det? Trist. Hvad siger andre? Lige præcis, she's disgusted. Afsky, vækkelse. Kan I se den der? Den er meget interessant, fordi når vi har afsky, vi kan have afsky, kender I det der med, at I står op en eller anden morgen, så tager I en kop kaffe, og så tager I en ordentlig slurk, og så tager jeg gud, den smagte sjovt, og så kigger jeg ned i koppen. Ja, og så ser man noget mælk, der flyder rundt, det er et stykke tid siden, vi sidst var mælk, ikke? Så får vi den her afsky, fordi vi har fået noget ind i os, vi ikke vil have. Det er sådan, en afsky starter for mennesker. Så senere hen, som vi vokser op, så lærer vi også at have det, som hedder moralsk afsky. Og det vil sige, at hvis du siger eller gør noget, som jeg lytter til eller bevidner, som jeg ikke bryder mig om, og jeg får en afskyelig fornemmelse inde i kroppen, så vil mit ansigt gøre det samme. Og man kan altid genkende afsky, vi får så lige sådan en lille hestesko her omkring. Overraskelse har de der rene rejste øjenbryn. Så har vi hende her nede i hjørnet. Ja, hvordan har hun det? Hun er bange. Ja, klassisk frygt. Også hævet øjenbryn, men hvor han så rent hævet. Der er hendes hævet, og så har de lidt den der panikfolk indimellem. Ikke? Ham her, hvordan har han det? Han er sur, ikke? Mor har sagt, at han ikke må få den is der. Og nu har han besluttet for, at han vil have den is der. Så han er rigtig godt og grundigt sur. Den herre herovre, hvordan har han? Ja, han er ked af det, ikke? Heroppe i hjørnet, hvordan har hun? Ja, hun er glad. Den kække jagttager vil lægge mærke til at ud af de her grundfølelser, dem jeg lige har om bag ved mig nu, der er 4 af dem, det er stedet negative. Ikke? Vrede, afsky, frygt, sorg. Så har vi overraskelse, den ligger sådan lidt in between. Og så har vi glæden, som den eneste positive. Og på en måde så taler det jo også lidt om, hvad det er for et univers, mennesket er rejst ud af. Vi har rejst ud af en verden, hvor det var vigtigere at kunne identificere ting, som enten var farlige, vi skulle blive vrede over, eller farlige, vi skulle føle afsky overfor, eller være bange for. Og glæde, du så ligesom afsat til et par få timer om dagen. De 2 følelser, der mangler, jeg mener, der mangler 2. Vi er alle sammen enige om, der mangler en herovre, og det er følelsen af foragt. Og foragt det er sådan en social følelse, når vi foragter nogen, så kan man altid genkende det. Og det er, når man foragt er den eneste ansigtsbevægelse, som kører i halvdelen af ansigtet. Det er den der, okay? Ja. Og den har sådan en skævt træk i ansigtet. Det er det, der er forbundet med foragt. Så er der en følelse, som jeg synes, at I særligt skal kende. Nydelsen glæde. Altså man kan sige, at alle ansigtsudtrykkene kan jo komme i forskellige. Ikke, men det er ikke en følelse, det er en tilstand. Så det vil man mere sige, der er fravær af udtryk. Alt det her, det er muskler, der arbejder, som afspejler en indre tilstand. Man kan sige, at i det sovende ansigt, eller det afslappede ansigt, der har vi netop fravær med. Men det er meget sjovt, du siger det. Fordi der er en følelse, som jeg tænker, I særligt skal kende her i lokalet, som aldrig er med i den her, og som meget sjældent tales om. Lige præcis. Skam vi aldrig talt om, og jeg synes, det er noget, det må vi gøre noget ved. Fordi der er for meget af det i verden. Og det er sådan en vanskelig følelse at håndtere. Jeg ved ikke, om jeg vil kalde det en følelse. Hvad er det? En tilstand mere end en følelse. Endnu ikke. Skam. Hvordan ser skam ud? Det første, man skal lægge mærke til ved skam, det er, at den kommer til udtryk uden udtryk. Jeg plejer at kalde skam en lille død. Kender I det, når man skammer sig? Hvis man er i et socialt rum sammen med andre. Kender I det, når man lige må hele kroppen stopper i et kort sekund? Jeg kan huske, da jeg var barn, det var noget af det mest lov, man kunne. Der kørte jeg selv skolebus. Hvis man kom til at bruge det i bussen.
så ville alle begynde at råbe og skrige, hvem har puttet, hvem har puttet. Og når man så var den, der havde puttet, så kan jeg huske den der følelse af at sidde helt stille, og hjernen, der sagde, du skal også begynde at sige, hvem har puttet, hvem har puttet. Og det var bare så svært at komme i gang igen, ikke? Fordi hele systemet var paralyseret. Det er skammens natur, det paralyserer os for en stund. Desværre, hvis vi bliver hængende i det, så er der noget af det paralyserende, der bliver hængende i os. Det er en længere historie. Heldigvis er der nogle gode danske psykiater, der er begyndt at tage fat i det her område. Anyway, hvordan ser det ud, når folk skammer sig? Rigtig tit så er det en sær form for stivning, man ser i deres blik og deres vejrtrækning. Og jeg vil sige, lige om lidt skal jeg tale om spejleneuroner. Måden jeg tit fanger skam på, det vil jeg mærke, at jeg gør det selv, når jeg er sammen med folk. Men ellers, hvis det er en voldsom skam, så er det mest kraftige udtryk, man kan komme til at se den person gør sådan her. Det er sådan en måde at, ligesom at kigge ned, afskære, og så dø lidt den vej. Det kan være rigtig, rigtig svært at fange. Man siger, når man først får øje på det, så hjælper det. Og det er altid godt at lægge mærke til, fordi det kan betyde så meget i forhold til, hvordan en dialog kan gå. Må jeg lige spørge på rødmen? Altså, hører det også til under skam? Det kan høre til under stress, det kan høre til under skam, det kan høre til under glæde, det kan til alt, hvad der rejser energien inde i kroppen, kan ved nogen gøre dem rigtig røde. Og det er meget varierende. Og her er det rigtig vigtigt, at man må rigtig gerne kende de mennesker, man arbejder med, fordi jeg havde sådan en meget, meget skøn leder. Jeg arbejder også med præsentationsteknik ved siden af. Og så havde den her vidunderlige læge fra Novo, og hun er super skarp. Og med super skarp, der mener jeg altså bare, at hun er brandhamrende super skarp. Hun har bare det, at hver gang hun føler en følelse, så bliver hun mere rød end en postkasse. Og hendes problem var tit, at når hun stod op på scenen, bare det at stå der og tale om type 2-diabetes og få et spørgsmål, hun simpelthen kunne mærke, at hun flammede op, og hun var så ked af, at folk netop troede, at hun skammede sig, eller hun var topstresset, og det var hun ikke. Det er simpelthen bare, jeg går ud fra, at så nogle mennesker har lidt kraftige reaktioner, og så har de måske også nogle blodkar, der bare ligger lidt tættere under huden. Men det gør i hvert fald, at deres rødmen er meget tydeligere. Og det er derfor, man altid godt lige må læne sig lidt tilbage, når man ser sådan en rødmen og sige, den rødmen er den fuldt af stresstegn, er det det, den er omgivet af? Eller er det fordi, at vedkommende er engageret og taler om noget, de synes er vigtigt? Altså man skal ligesom læse lidt flere kropsprogstegn, end bare lige at skære igennem og sige, at det betyder sådan og sådan. Men følelser, det kunne tale længere. Men der er flere ting. Vi har også noget som instinktive reaktioner, og det vil sige, at et er, at der sker noget inde i mig, men det som min føledel af hjernen altid gerne vil, der vil sætte mig i gang med at gøre noget. Og det er sådan lidt forskelligt. Jeg har bare taget kampreaktioner med. Jeg mener, man kunne tage virkelig meget med. Jeg har bare lige taget et par stykker med, som jeg tænker, at I måske kan kende fra jeres hverdag. Det første, det er sådan helt klassikeren. Og det er, når vi kan se, at en person, der er blevet berørt, der begynder kroppen at gå i det, jeg vil kalde for et kampinstinkt. Og kampinstinktet kan komme på mange måder, men rigtig tit bliver det den her, eller så bliver det kæberne. Alle damerne her i lokalet kan godt huske Patrick Swayze, ikke? Ja, for Dirty Dancing. Kan I huske hans kæber? Der koblede vi herrerne totalt af. Ja, og det er den der totalt. Jeg kan fortælle, at jeg sidder en ekspert heroppe, hvis der er nogen, der vil vide noget. Du kan godt regne med, at jeg står der, når vi er færdige. Anyway, at da Patrick Swayze skulle lave den scene, hvor han skulle være meget sensuel med den unge dame, der var han så forelsket i sin kone, at det var grænseoverskridende for ham. Og det er derfor, man så den der kamp, nu skal jeg tage mig sammen-agtigt i hans kæber. Men vi har så noget, der hedder kampinstinkt. Og nogle gange kan vi se det i kæberne, nogle gange kan vi se det i hænderne, nogle gange så kan man se det ved, at folk læner sig fremad. Det har man set en milliard gange. Folk, der læner sig fremad på en stol og begynder at spænde op i kroppen. Ikke? Det er sådan en instinktiv reaktion, der hedder, nu skal jeg kæmpe for det her. Så findes der selvfølgelig det stik modsatte. Og det er den her. Det er det, vi kalder for skrækkelsesreaktionen. Nu har jeg valgt den i en meget, meget voldsom optegning.
Men kunsten er jo også at kunne genkende mennesker, hvornår de bliver forskrækkede, eller hvornår noget kommer bag på dem. Ikke? Og nogle mennesker har enorme reaktioner på det, men hvis for eksempel sådan en som mig bliver forskrækket, så skal man ikke regne med at se den store reaktion. Fordi jeg er sådan trænet i hele mit liv at skjule mine forskrækkelser, så ved mig bliver det meget sådan noget i den stil. Så kunsten er at lære at genkende, fordi vi ved, at når folk er i instinktive reaktioner, så tænker de ikke så klart mere. Så det er altid godt. Der er en anden ting, jeg også synes, I skal kende til, og nu er jeg de amerikanske præsidenter. Så er der nogen, der er under pres, og når de bliver nervøse og får det rigtig svært, så går de over i charmerende adfærd. Og det skal man aldrig undervurdere. Det er det, vi i forsvaret vil kalde for et stresssmil. Og det er, der kommer pres ind imod mig, og min måde at håndtere det på, det er ved at smile til overskudsaktivet. Ja. Samtidig med, at det hele hamrer rundt. Det er tit noget, man har lært i sin barndom, og det er måden, man håndterer problemer på. Og noget af det, som jeg synes, som jeg i hvert fald har arbejdet rigtig meget med i mit liv, når det kommer til de mennesker, jeg har arbejdet med, det er at kunne se igennem det her forsvar, og prøve at finde ud af, hvad er det for en sårbarhed, der ligger inde bagved den der charme. Nogle gange er det jo også, fordi folk er rigtig glade, og andre gange så er det et charmeforsvar over en følelse af sårbarhed. Det er en instinktiv reaktion, vi har sådan nogle andre ting, vi kan se i det spontane og autentiske kropssprog. Så kan vi se sådan noget med indre processer, og det er det måske en af dem, vi kender rigtig godt. Og det er, at vi kan se på folk, når der er noget i deres krop, der gør ondt. Jeg løber rigtig meget fra Frederiksberg Have, og noget af det, som jeg tit gør, nu er det også, fordi jeg er jo kropsdynamisk baggrund, det er, at jeg ligger bag ved folk, der løber. Og så kan man nogle gange se på, hvor mange måder de har ondt i deres krop, mens de løber. Men de trækker på det ene ben, eller der er noget med ryggen, eller et eller andet. Og vi kan altid læse i folks kroppe, når der er et eller andet, der gør ondt. Sådan helt fysisk. Men noget af det, vi jo også skal kunne læse i folks kroppe, det er jo en anden type af smerte, og det er en smerte som den her. Og det er her, det er nok ikke hendes mave, der går ondt, men der er noget andet, der går ondt. Og kunne se, hvad skal man sige, der er en indre proces af lidelse, som kommer til udtryk i kropssprog. Og vi skal altid huske på, at nogen er meget ekspressive, og nogen er meget lidt ekspressive. Alle mennesker kommer uden på en kran i forhold til. Så er der en indre proces, og det var faktisk den, du havde lidt fat i med rødmen. Her er nu mere valgt sved, når vi er i samme afdeling. Ja. Og det har noget at gøre med, hvornår vi begynder at svede. Ja. Fordi det er igen et tegn på, at der er rigtig meget energi, der er rejst inden i os, og så kan vi begynde at svede. Men det er jo også et tegn på, at der sker noget derinde, fordi hvorfor? Det første, man selvfølgelig kan spørge sig selv, er det fordi de arme mennesker sidder i et meget varmt lokale? Eller er det fordi, at der er noget, som stresser dem, som forårsager f.eks. sved? Den sidste ting, som er en indre proces, vi også kan se udefra, og som man heller ikke skal undervurdere, det er den proces, at vi kan se hygiejne. Når man kigger på et billede af denne person, så er det første, man kan se, at vedkommende ligger i snavs, er snavset, ligger på en lad måde. Det er et billede af en skuespiller, og det er simpelthen, fordi jeg vil ikke tage billeder af rigtig hjemløse og sætte dem op til underholdning i det danske system, så jeg har valgt et billede af en skuespiller, for jeg synes, det rammer det lige så godt, som hvis det havde været rigtigt. Men noget af det, vi jo ser udefra, det er, at vi kan gøre os nogle tanker om, hvordan har denne person det indvendt. Og det er noget, din hjerne altid gør, når du møder andre. Og det er sådan en rest fra flere millioner år siden, hvor hvis du kom gående ude på savannaen, og der kom en person op til dig, og vedkommende havde store bylder, hvor det blødte ud af, og vedkommende så tydeligt syg og udmarvet ud, så ville din hjernes første reaktion være at gå udenom, ikke så? Fordi inden man fik en velfærdsstat og hospitaler kunne møde med sådan et menneske, blive fortalt. Det vil heller ikke være personen, man fik lyst til at få børn med, vel? Fordi man tænker, der er et eller andet skrubt også inde i den der genetik eller DNA, det er ikke, så vi går udenom. Så for os, der er noget af det, at vi forholder os til andre menneskers sundhedstilstand, og vi gør det sådan meget ubevidst. Desværre som de overfladiske væsener vi er, så har vi det meget med at kigge på det umiddelbare udseende. Ikke? Har de vasket deres hår, har de pæne tænder, er huden pæn osv. Og så danner vi os en masse tanker om, de må også er sunde og raske. Personligt er jeg jo en af dem, når jeg går til bageren søndag morgen, så ligner jeg en hulemand. Fordi jeg simpelthen nægter at stå og tage pænt tøj på for at gå til bageren. Så man vil jo godt kunne tro, at jeg var alt muligt mærkeligt, når jeg gik til bageren, hvad jeg jo ikke er. Så man skal også igen kunne se igennem det og sige, er det ren overflade, eller har den her person det rent faktisk ikke godt? Noget af det, jeg bilder mig ind, og det står for min egen regning, så jeg har ingen stor data på det. Men jeg arbejder rigtig meget med mennesker, der har været ramt af stress.
Og jeg bilder mig ind, at jeg kan se i hud, hår og øjne, hvis folk er ude i det, jeg vil kalde alvorlig belastning. Man kan se, at den her krop har været frarøvet næring og har levet op i overlevelsesgear. Den person har bare ikke fedt nok i kroppen, har ikke ressourcer nok i kroppen, har ikke styrke nok i kroppen. Og det har noget at gøre med huden, øjnene, håret, kropsholdningen osv. osv. Alt det her og meget, meget mere kan vi læse i det spontane og autentiske kropssprog. Og vi gør det hver gang vi møder hinanden. Så det er en masse af den information, vi henter ind i hinanden. Og vi gør det rigtig hurtigt, det vender jeg tilbage til. Vi har selvfølgelig også noget med bevidst kropssprog. Det kan vi også gøre rigtig meget med. Ordene, dem ved jeg, dem har jeg arbejdet med i morgen, og jeg skal arbejde med dem igen i morgen. Så jeg har besluttet mig for at skrive lidt elegant den ordentligt. Men hvad er bevidst kropssprog? Jamen først og fremmest så er det jo kommunikation, altså bevidst kommunikation, hvor jeg ønsker at gøre et særligt indtryk på jer. Det kunne være noget eller det her. Det er når paven kører en charmerunde og siger, hey, jeg siger ikke noget faktisk her. Men når man sådan ønsker at gøre et åbent og venligt indtryk, så ved vi spontant, at så skal jeg åbne hænderne og åbne udad mod andre. Hvis jeg skal invitere folk ind til en krammer, så gør jeg sådan her, ikke? Hvis jeg skal virke overbevisende, Anders Fogh i gamle dage, ikke? Så hænderne herude, og så videre, så videre. Og vi ved, at kommunikationen af åbenhed og venlighed ligger rigtig meget oppe i hænder og arme og åben. Det betyder ikke nødvendigvis, at jeg er åben. Det betyder, at jeg ved, at hvis jeg gør sådan, så kan jeg give dig et indtryk af, at jeg er åben. Giver det mening? Så det er ikke nødvendigt autentisk. Når det kommer til kommunikation med vores kropssprog, så er det helt bevidst, så er det rigtig meget arme og hænder og ansigt, vi gør det med. Og ligesom vi kan sige, hey, kom til mig, jeg er åben, så vil vi også gøre det modsatte. Og der vil vi lave den der stop. Og den må I have set en masse gange, når I kører åben dialog. Og der kan komme som sådan en lille en nede på låret, ikke? Det er ikke alle folk, der gør sådan her. Nogle gange kunne næsten ønske, at de gør det. Men tit og ofte, når jeg ser den mindst, så ser den sådan her. Ikke? Om det er ikke det, jeg mener, siger det så. Og det er det lille stop, ikke? Hvor man måske ikke tør at tage armen op i fuld længde og så videre. Men det kan være meget vigtigt, at man lige holder øje med, hey, du ønsker at sige til mig, at jeg skal stoppe. Eller der er noget her, der skal stoppe. Ja. Så er der også, vi kan selvfølgelig også bruge kropssprog til en masse sådan, hvad skal man kalde det, symboler. Altså hvor det er noget, vi har aftalt. Og den her, det er måske i den vestlige verden. Der har vi sådan to ting, der kører samtidig. Ikke? Det her, det er den vestlige verden, sådan et symbol for noget. Hvis du tog til Grækenland, altså, så vil du selvfølgelig vide, hvad det betyder. Men i Grækenland, der er det bare ikke blevet fornærmende. Det er ikke fornærmende i Grækenland. I Grækenland for det første, skulle man gøre det der, så skulle det se sådan der ud. Og det er ikke engang særligt fornærmende. Men i Grækenland, mine damer og herrer, hvis du gør sådan her op mod et andet menneske, så fornærmer du bare big time. Ja. Og det er igen, det er sådan nogle aftaler, vi har lavet rundt omkring i forskellige grupper, hvad forskellige tegn betyder, og så kan vi kommunikere på den måde med vores hænder. Helt klassisk, så er det jo også sådan noget med, at jeg vil gerne have 2 øl. Altså, og så er vi jo aftalt, den ligger her, når vi står inde på en støjnebar eller andet. Så der er en masse symbolik i vores gestik også. Og ud for det har vi selvfølgelig tegnsproget, ikke? Som jo netop arbejder rigtig meget i hænderne og i øjenkontakten i forhold til. Det her. De ved jo godt, hvad det er, fordi de ved, det er en amerikansk opfindelse, og de har en naturlig skepsis med, at det er en amerikansk opfindelse. Så det er ikke noget, man rigtig bruger. I Grækenland siger man namalaka, og så er det den flade håndflade. Og det er en gammel historie fra, at i Athen, da man, når man trak kriminelle afsted til en henrettelse igennem gaderne i et gamle Athen, så måtte alle bøje sig ned og samle sod og aske op for deres ildsted og tørre det i ansigtet på den kriminelle. Og derfor det at få en hånd i ansigtet i dag, det er dybt fornærmende i Grækenland. Det er der mange, der ikke ved, når de kommer derned. Det er blot for at sige, at det er en aftalt symbolik, ikke? Så man skal være en del af klubben for at forstå det der. Godt. Så har vi den sidste ting, den skal I også kende, den synes jeg er rigtig, rigtig vigtigt, netop til jeres job, at I kender. Og det er det, vi kalder manipulators. Og det vil sige så, at det er noget, jeg kan gøre med mit udtryk, hvor jeg gerne vil have, at du skal få en følelse af, at jeg har det på en særlig måde. Men den måde, jeg har det på, har jeg ikke lyst til, at du skal vide. Og derfor så lægger jeg en manipulator ud over for at give dig et andet indtryk. Og vi gør det alle sammen hver dag, fordi hvis du nu er ærlig med dig selv, laver du så nogle gange et falsk smil. Ja.
Altså at give en manipulator som et falsk smil, det er jo simpelthen socialt kompetent. Hvis ikke man kan det, så kan man næsten ikke begå sig i verden. Ja? Fordi indimellem, så skal vi kunne kigge på folk og sige, det er fint. Jamen det er godt. Jamen de klæder dig. Nej, det ser ikke for det der. Hvorfor? Fordi det at give et falsk smil er det venligste. Og nogle gange, når vi skal vælge mellem ægthed og venlighed, så er det nogle gange mest socialt kompetent at være venlig frem for ærlig. Ikke sant? Der findes også en anden, den er også helt klassisk. Når jeg nu har taget den her med til jer, så er det, hvordan kan man genkende et falsk smil? Man kan altså genkende det på 2 måder. Måden jeg genkender på, det er at nogen smiler til mig, og så sker der ingenting inde i min krop. Der er tomt. Og så kigger jeg op i deres øjne, og det jeg så kan se, det er den her lille muskel. Man kan næsten ikke se det der i Bellavine, fordi hun har malet det så meget op. Men den her lille muskel, der ligger herinde under øjet, den kan vi kun trække op, når vi har en oprigtig følelse af glæde indvendigt. Hvis ikke vi har en følelse af glæde, så bliver musklen bare siddende. Og derfor er øjnene sådan lidt sjovt døde, når vi giver falske smil. Men tit og ofte, så lægger vi ikke mærke til det, fordi det sidder ved det der store brede tandsæt og stjæler al opmærksomheden. Ikke? Så, men det er måden, man kan genkende. Og jeg er sikker på, at der er rigtig mange af dem, I arbejder med, som egentlig giver et modigt lille, jeg skal nok tage mig sammen smil. Og der kan det jo være vigtigt for jer, ligesom at kunne kigge ind bag ved det. Kvittere for, at de overhovedet mobiliserer lysten til at smile, men dog alligevel at vide, at den kommer vist ikke helt fra hjertet. Så findes der en anden ting. Alle kvinderne i lokalet kender det her. Så det er det gode ved en kvindelig foredragsholder, ikke? Så bliver der kørt lidt. Nå, anyway. Det er det her. Og det er overraskelse. Overraskelse, det er også noget, vi kan manipulere med. Så når din mand kommer hjem og siger, skatter, jeg er fanget som en stor fisk her, ikke? Til alle mændene herinde. Hvis øjenbrynene går op i længere tid end 0,25 del af et sekund, så er det staged. Rigtig overraskelse ser sådan her ud. Gud, har du? Ja. Hvis hun ser sådan her ud, nå, har du det? Har du fanget den selv? Helt alene? Så er det en manipulator. Det er en social konvention, vi har. At nogle gange, når jeg kommer der med min tegning fra børnehaven, så siger mor, nej. Ikke? Så det er en måde at være venlig på. Vi mener det jo venligt, når vi gør det. Ikke? Vi synes, at han skal have en dejlig følelse af at fange en flot fisk og sådan noget. Ikke? Så det er jo derfor, vi gør det. Så det kommer fra et venligt sted, men igen, det er sådan en måde, hvor vi kan gøre et særligt indtryk på andre. Hvis man har rigtig meget tendens til manipulation i sit kropssprog, så vil jeg da i hvert fald overveje, om man nogle gange ligesom kunne rykke det af sig lidt. Fordi når man arbejder med folk, der er meget sensitive, altså folk, der har mange traumatiske oplevelser i livet, så kan de faktisk rigtig godt se det. De kan spotte det der på 1000 km afstand, fordi deres alarmsystem bliver alarmeret af ting, der ikke virker ægte. Fordi deres amygdala siger, hvis ikke du er ægte, hvad er så bagved? Og de har lært i livet, det der bagved, det er altid noget skidt. Ikke? Så nogle gange, så er det mest ærlige der, det er nogle gange det, man kan komme længst med. Nok om det. Det leder mig frem til en konklusion, I skal have, og det er, man bliver jo tit spurgt om, hvad er troværdigheden, når det kommer i det her. Og troværdighed er jo helt firkantet, og det er, når der bliver kommunikeret det samme med vores ord og bevidste kropssprog, som med vores spontane kropssprog. Ja. Og noget af det, der kan forvirre mennesker rigtig meget, det er, når vi for eksempel med vores ord og bevidste kropssprog siger, jamen du er da velkommen. Og der er ikke noget velkommen i stemmen, og der er ikke noget velkommen i blikket, der er ikke noget smil, men der er åbne arme, og der er også sætningen velkommen. Ikke? Så er det, at vi begynder at mangle troværdighed. Og så er vi lidt igen tilbage til sårbare mennesker. Noget af det, som de er rigtig gode til at samle op på, det er, hvis den der troværdighed ikke er der. Og det er noget af det, de nogle gange rigtig godt kan have brug for. Hvordan får man bedst troværdighed? Altså, hvordan kommer man til allermest at fremstå troværdigt? Jeg tror ikke på, at der findes nogle quick fixes til det. Jeg tror, at der kun findes én vej frem mod høj troværdighed, og det er nærvær. Og det vil sige så, at sådan som jeg har det, og det der sker inde i mig, er jeg så nærværende med, og er jeg så til stede i, at det får lov til at smitte mine bevægelser og mit ansigt.
Fordi det jeg tit oplever, det er, når folk kommer noget ned i tempo, og de kommer ind og bliver nærværende i det, de taler om, og det, de gerne vil, så sker der et eller andet med, at de to hjerner fanger hinanden. Og så begynder de at arbejde sammen. Det der i virkeligheden er limen imellem alle vores kloge ord og situationen, vi er i, det er, at vi er nærværende. Vi ser, når vores ord rammer andre. At vi er så nærværende, at vi kan nå at mærke, at det gør det også. At det kan nå at præge det næste, vi siger. Og hvis vi bare snakker som et automatgevær, så begynder de her to ting at skille sig. Jeg håber, det giver mening på en eller anden måde her. Godt. I skal lige have nogle få ting mere, inden I skal have en pause. Der er 10 minutter til pause. Kan I holde det? Kan I leve? Nej, godt. Den følende hjerne, den påvirkes hurtigt. Den påvirkes i underbevidstheden og uden for vores kontrol. Lige om lidt skal vi lige lave noget med det her, sådan at det ikke er nok, at jeg siger det, men jeg også beviser det i lokalet. Den tænkende hjerne, altså der vi modtager ordene, den opererer meget, meget langsommere. Og det vil sige, så sådan helt banalt, det er, at hvis jeg møder et menneske, og det menneske begynder at kommunikere til mig, så i det sekund, hvor jeg forstår, hvad de egentlig siger, der har jeg allerede været ramt af deres kropssprog i lang tid. Altså kropssproget er bare inde og ramme sådan her med det samme, og så begynder jeg at forstå ordene. Og det er sådan en måde, de her to hjerner opererer på. Jeg skal nok vende mere tilbage til det. Det der så også er, det er, at den følende hjerne, den påvirker i høj grad den tænkende hjerne. Og man har bare lavet de mest sjove forsøg. En af de steder, hvor man har lavet rigtig meget forsøg, det er Stanford University, som ligger i Californien. Og de har lavet sådan flere forsøg, hvor de har været ude og lege i det her område, altså hvor meget påvirker den følende hjerne. Nu skal jeg fortælle jer det mest sindssyge forsøg. Det er, man spørger en masse psykologistuderende, så spørger man dem, hej, vil I ikke komme, vi skal lave et forsøg omkring noget med noget. Ja, siger de så, de får penge for det, så de er klar, ikke? Så siger de, okay, du skal bare henvende dig ned i receptionen på torsdag, og så vil du komme, så vil du få at vide, at du skal gå ind. Okay, siger de så. De møder op om torsdagen i receptionen, og receptionisten siger, du skal lige gå derhen og tage elevatoren op på 5. og så er psykologi deroppe, du vil fikse noget. Ja, siger vedkommende så. Vedkommende går frem imod elevatoren, og netop som de er ved at træde ind i elevatoren, så kommer en person gående med enormt mange bøger og løbsark og alt muligt, og en kop. Og så siger vedkommende, hey, kan du ikke lige tage den her for mig? Og så rækker de koppen over til personen. Personen aner ikke, at de deltager i forsøg. Og som de var amerikanere, de er venlige, så de siger, yeah, og så tager de selvfølgelig koppen. Og så kører de en tur op på 5, hvor den her person jo stadigvæk står med alle de her ting. Og når de så kommer op, så siger personen, nu vil jeg godt have koppen igen, og så afleverer personen koppen tilbage til personen. Og ligesom de kommer ud af elevatoren, så står der så en, der står og foretager forsøget og siger, hej, du har lige været med i et forsøg. Kan du beskrive den person, du kørte op i elevator med? Kan du beskrive vedkommendes personlighed? Og så kunne man se en direkte sammenhæng mellem, at hvis vedkommende havde stået med en kop, der var varm, så ville de sige, at han var en rar fætter, han var sådan varm, lidt udadvendt, lidt hyggelig fyr. Hvis de havde stået med en kop, der var kold, så ville de sige, at jeg synes, han var sådan lidt kølig, lidt distanceret. Og det vil sige sig, at helt nede i bunden af vores krop og inde i vores celler og inde i den dybe del af vores hjerne, der er vi allerede i gang med at få en oplevelse, som vores tænkende hjerne ikke helt kan finde ud af, hvad den skal stilles op med, så den omskriver det til det, den kan forstå. Et andet forsøg, vi også har lavet på Stanford, det var, at vi har lavet sådan et psykisk forsøg, og så skulle folk komme. Og det, man sådan skulle spørge ind til, det var skam. Og det vil sige, at man spurgte dem ind til, kan du fortælle mig om et tidspunkt i dit liv, hvor du gør noget, du synes var skamfuldt, og kan beskrive det. Og så lå man vedkommende sidde og tale om det her, og når man så var forsøget var færdigt, siger man 1000 mange tak. Som tak for, at du har deltaget i forsøget, kan vi desværre ikke give dig penge. Men vi har 3 gaver til dig. Du kan vælge en CD, du kan vælge det her sæbesæt, eller du kan vælge 2 biografbilletter. Når folk har talt om skam, så ville de næsten alle sammen række ud efter selven. Havde de talt om vrede, ville de gøre noget andet. Havde de talt om glæde, ville de gøre noget andet. Men når man talte om skam, så vil man række ud efter selven. Tanken er, at man kan selvfølgelig ikke bevise, hvad der foregår inde i systemet, men det har noget at gøre med, at skam har den her flovhed, forkerthed, som er koblet sammen for den tænkende del af hjernen i forhold til noget med at gøre sig rent og rengøre sig. Og det fortæller os altså, at de her 2 hjerner hele tiden opererer sammen på nogle mystiske måder, så sådan at jeg tror, at vi godt kan blive enige om, at begrebet objektivitet eksisterer ikke. Fordi allerede når du sidder og lytter til mig, så påvirker temperaturen dig. Sædet påvirker dig. Det tøj, du er på, påvirker dig. Din grundstemning i dag påvirker dig. Min opførsel påvirker dig.
Mine billeder påvirker dig. Så når du skulle lave sådan en konklusion på det, så er du allerede påvirket af en hulens masse ting, og halvdelen af det ved du ikke engang, du er påvirket af. Så derfor så er det rigtig centralt. Det, der er rigtig, rigtig vigtigt, det er, at man skal forstå, at når det kommer til de her sansepåvirkninger, hvor kropssprog er en rigtig stor del af det, så findes der ingen måde, hvorpå at den tænkende hjerne kan sige, jeg vil ikke påvirkes af verden. Det eksisterer ikke. Det vil sige så, at vi kan ikke sidde over for en person, som har et kropssprog og sige, jeg vil ikke påvirkes af dit kropssprog. For de her nervebaner, hvor igennem vi tager kropssprog ind igennem, de kører simpelthen så hurtigt og så ubevidst, at det ikke er et spørgsmål om, du kan vælge ikke at blive påvirket af det, du bliver påvirket af det. Det, der er kunsten, og det, der er modenhed, det er jo, at når jeg bliver påvirket, hvad gør jeg så med det? Hvordan håndterer jeg at blive påvirket? Et af de steder, hvor jeg arbejder rigtig meget med det her, det er i forsvaret. Fordi noget af det, jeg arbejder med i forsvaret, er at arbejde med alle typer af soldater, men særligt så har jeg været over den afdeling af soldater, der hedder elitetropper, det vil sige, det er jægersoldater før, og så er det, har jeg også arbejdet rigtig meget officerer. Generelt en soldattype, som mener, at de har mega meget kontrol på sig selv. Og det har de også. Altså, for gud, det har de også. Men de bliver også påvirket af kropssprog. Og noget af det, som sådan har været vores opgave, når vi skulle arbejde med dem, når det kommer til stress, det var at gøre det tydeligt for dem, at du bliver også stresset. Uanset hvor meget du er i kontrol, så bliver du også stresset. Og det påvirker dig også. Du er bare rigtig god til at undertrykke det. Men når vi lægger dig ind i en scanner og kigger på det, så kan vi se, at der er rigtig meget, der går igennem til dig. Det er evnen til at håndtere det. Så det eksisterer, upåvirkeligheden eksisterer neurologisk simpelthen bare ikke. Så har jeg sagt noget om, at en hjerne er hurtig, og den følende hjerne er hurtig. Her er et sjovt lille fakta, og det er, at din stressrespons opererer på sådan en måde, at fra at du får et indtryk, til stressresponsen har effekt på dig, der går der 0,001 sekunder. Jeg plejer at sige hurtigt. Ja. Og det er det forklaring på, hvordan du kan komme kørende ud på motorvejen i dine egne tanker med Bee Gees på anlægget. Soundtracket for Dirty Dancing. Ja. Syngende med, og så lige pludselig faktisk, før du selv ved det, der var allerede i gang med at bremse og håndtere en potentielt farlig situation, uden du egentlig havde opdaget, at det var det, der skete. Det er fordi, når du bliver stresset, så er det nu, det hedder, når du bliver stresset, så går det simpelthen så hurtigt på så hurtige nervebaner inde bagved. Så det er blot for at sige, at det går rigtig stærkt. Et andet sted, vi også ved det, det er, at vi alle sammen har fordomme. Og det vil sige, at når vi møder andre mennesker, så er vores følende del af hjernen, den kan godt lide meget, meget hurtigt at bestemme, hvad det er for en fisk, vi står overfor. Og det vil sige, så rigtig hurtigt, inden vores tænkende hjerne overhovedet får gjort og sagt noget, så er vi allerede i gang med at lave en vurdering af vedkommende, vi står overfor. Nogle af de her vurderinger, de er medfødte. Vi ved, at mennesker fødes med en evne eller fødes med en præference, der hedder, at når vi møder rigtig store, muskuløse mænd, at så ved vores hjerne godt, at der skal vi lige være lidt forsigtige. Det kan være et tegn på, at de er sure, tænker vores hjerne. Problemet er bare, at det er langt fra alle store hjernemænd, der er sure, det ved vi godt, men vores hjerne kan godt have det sådan. Vores hjerne har en præference af store, runde øjne. Ja, det kommer vi til at tænke, nej, hvor er det sødt. Ikke? Og uanset hvor vi tager hen på planeten, så er det muskulære et tegn på styrke og ledelse og aggression, og de store runde øjne, det er et tegn på noget, man må kramme. Ikke? Og det er en følelse med, men så er det selvfølgelig også kulturelle ting. Hver kultur danner jo sin egen fordom. I vores del af verden, der har vi fået en fordom, som jeg synes, at det er at være en tand uklædelig, og det er, at vi har noget omkring vægt. Og det er noget med, at hvis man er i en særlig vægt, så er man et særligt fint og rigtigt menneske på alle mulige mærkelige måder. Og er man bare for et ganske lavt, det vi kalder overvægt og op efter, så er man nok ikke styr på sig selv. Og den her fordom, den kan selvfølgelig svinge rigtig mange steder. Ikke? Men det er jo en kulturel ting. Hvis I tager ud et eller andet sted i verden, så det der er stort og rundt, det der bare er dejligt og frodigt, og det skal der bare have en krammer. Ikke? Det er tegn på sundhed og livsglæde osv. I vores del af verden, der har vi koblet de her ting anderledes sammen. Og så har vi selvfølgelig også det individuelle. Vi har individuelle fordomme. Lad os nu sige, at jeg har haft mange uheldige møder med mænd. Det har jeg ikke, jeg synes, I er skønne. Men hvis jeg nu havde haft en masse uheldige møder med mænd, så kunne jeg jo have den fordom, at bare møde noget, der er maskulin, så begynder min hjerne at reagere. Fordi den har lært, at alt, hvad der sådan ser maskulint ud, det skal være på vagt efter. Så det kan være mine individuelle fordomme. Nu vil jeg lave en lille øvelse med jer.
Og jeg er lidt i tvivl, om der vil gå i den retning, jeg tænkte. Fordi jeg ved, at I er skarpe, når det har med mennesker at gøre. Jeg tænker, I har arbejdet med rigtig mange mennesker, og I har set ind bagved ved rigtig mange mennesker, ikke? Jeg har set mange ligge facaderne og fortælle om, hvordan de virkelig har det og sådan noget. Så men jeg tænker, et eller andet sted hen i dig, der bor der også en, der godt kan dømme hurtigt. Så oven på det, der bor der sikkert en inde i dig, som er rigtig dygtig til ikke at dømme hurtigt. Men jeg tænker, indenunder, der bor der nok også en, der lynhurtigt kan dømme. Og jeg tænker, kunne I prøve at koble jer ind i den side, hvor I lynhurtigt kan lave en dom af noget. Og I skal bare høre på de værste fordomme, I har inde i systemet. Og når I skal gøre det, så er det ikke fordi, at jeg skal lave en pointe om, at I er super fordomsfulde. I skal nok lidt mere tænke i, at dem, der møder jer, når man træder ind til jer som leder og åben dialog, så kunne de jo have de fordomme inde i sig. Så prøv at kende dem indenfra. Okay. Jeg har 2 billeder med til jer, og mit spørgsmål er, hvem af de 2 er mest kompetente? Altså, hvem får du mest respekt for? Hvem skulle være din chef? Du får ikke lov til at kigge på det ret lang tid. Efter 3 sekunder, så beder jeg dig om at lave det her. Er I klar? Okay. Hvem af de her 2 er mest kompetente? Hvem skal være din chef? Hvem er dem, du skal rådgive dig? Hvem synes, at manden er den mest kompetente, og række hånden op? Hvem er damen, der er mest kompetent? Ej, hvor er I gode. Jeg vidste, at I ville være sådan. Jeg vender tilbage til, hvem det er bagefter. Så har jeg et andet spørgsmål. Hvem af de her 2 er mest varme? Og igen, vi laver en lynhurtig vurdering. Okay. Værsgo. Okay, hvem synes, at damen er mest varm? Ja, hvem synes, at herren er mest varm? Jeg vidste, det ville falde sådan. Så hvis man går ud i verden og laver det her med mere normale mennesker, så er der en social konvention om, at ham der, han går for at være mest kompetent. Det har noget med et gråreven, den ældre mand osv. Ikke? Det er ham, vi tit får produceret som den mest kompetente. Og den unge, meget kønne kvinde er nok bare mere interesseret i sko eller sådan noget i den stil. Forholdet heroppe, det er, at her har vi en af verdens største svindlere, Frank Abagnale. Han har siddet 25 år i fængsel. Alle, der har set filmen Catch Me If You Can, den er bygget over ham. Herovre har vi Sheryl Sandberg. Hun er CEO for Facebook. Jeg vil også sige, at hun er måske verdens mest magtfulde kvinde, fordi hun står på en af de største portaler og bestemmer sig for, hvad man må tale om, i hvilken måde ude på hendes portal. Så hun er en rimelig kompetent dame i forhold til. Så vi går over til de andre. I var jo gode, I så lige gennem det hele, og så hun er dygtig, var ikke gode. Tit og ofte, så vil hun blive bedømt som bare et pretty face på en eller anden måde. Mest barn, der var I også super gode. Fordi rigtig tit, så en type som hende fik anerkendt mest barn, hun har sådan nogle dejlige kinder, ikke? Og så har hun lidt morhår og smil og så videre, så videre, så videre. Og så er det en type som ham her. Han bliver rigtig set som ikke værende særlig varm. Historien er, hun er Brasiliens præsident. Hun har været i toppolitik i Brasilien i 23 år. Hun er mega kompetent, men hun er ikke kendt for at være specielt varm. Hun er kendt for at være dygtig, altså. Men varm ikke nødvendigvis. Til den anden side, der har vi Niels. Niels, han er min massør. Jeg blev kørt ned af en bil med 50 km/t for 4 år siden og fik rykket hele min krop fra hinanden. Og Niels, han er i gang med at sætte mig sammen på den helt hardcore måde. Og han går meget op i, at damen kan stå og gå og trække vejret. Og jeg er ham meget taknemmelig for det. Men faktisk har han et lille problem der, hvor han arbejder, og det er, at han er den sidste til at være fuldbooket i tid. Fordi han umiddelbart bærer alle de her maskuline testosteron. Altså, at han er farlig på en eller anden måde. Han er cirka 1,90 meter kærlighed, og jeg mener, han er den rene sødme inden under alle musklerne. Ja. Altså, det er lidt sjovt, at på det første
Ja. Hun er ikke super happy. Nej. Ja. Nå, foragt. Jeg tror, at det han skjuler, det er, at han har en dårlig tand. Men det er ikke sjovt. Nogle gange så skal vi finde svarene i kropssprog sådan her. Vi kan godt lige se, at han har en dårlig tand, men prøver han tit lige at trække noget ned over. Ja. Det er lige for at runde op. Det man skal forstå, det er, at den menneskelige hjerne kan noget med fordomme. Og vi har sådan nogle rubrikker, vi lægger folk ind i. Nogle af dem er medfødte, nogle af dem er kulturelle, nogle af dem er individuelle. Vi kan tit og ofte se dem, når vi møder andre. Nogle gange, når jeg møder nogen, f.eks. i forsvaret, der mødte jeg mange fordomme. Jeg skal hende der lille blondine iblandt os og så videre. Men nogle gange i andre kontekster kan jeg godt mærke, at den fordom, der kan være over for mig, der er for stærk. Hvis jeg møder nogen, der er stresset og lidt sårbare, så kommer jeg væltende ind gennem døren og så videre. Så for mig er det meget med så ligesom på at sige, hvad er det egentlig for et førstehåndsindtryk, jeg helt automatisk er kommet til at give hos den anden. Og det vil de fleste menneskers kroppe spejle direkte tilbage til en, hvordan de har oplevet det. Godt, vi skal også lige have noget omkring underbevidstheden. Jeg skal lige nævne en ting, som I alle sammen godt kender i forvejen, og det er det her begreb, der hedder spejlneuroner. Det kender I alle sammen godt, ikke? Og det er, at når vi kigger på hinanden, så er der nogle af neuronerne inde i vores hjerne, som spejler det, vi ser i den andens kropssprog, for ved at spejle det, at forstå den anden indenfra. Det er en fantastisk ting. Det er ikke sådan, at vi nødvendigvis gør det. Vi kan også godt komme til at gøre det rigtig muskulært, men det er egentlig primært neuronerne, der gør det. Og det vi altid gør det efter, det er, at ved at jeg spejler dig, så kan jeg mærke din følelse inde i mig. Eller jeg kan mærke din hensigt. Man har lavet de her fantastiske forsøg, hvor man har sat to mennesker op foran hinanden, og personen for jer til venstre får strøm. Og personen over til højre sidder og ser på den anden for strøm. Og det man kan se, det er selvfølgelig, den der får strømmen har klart den stærkeste udslag i hjernen, fordi de får det hele vejen ind. Men herfra, der kan man se en spejling af smerte inde i den anden. Ja. Det er også noget af det, man skal bruge professionelt, når man er ude og arbejde med folk professionelt. Det er også noget af det, man skal være opmærksom på. Ikke? Det her det er sådan en af de områder, hvor man kan blive rigtig, rigtig slidt, hvis man arbejder i felter, hvor der er rigtig meget smerte og lidelse og vrede og konflikter omkring en. Det er, at der er en del af vores krop, som hele tiden resonerer med det. Og det kan blive noget af den træthed, vi kommer hjem med. Det er, at vi har følt utrolig mange ting i løbet af dagen. Det er det her, man kan kalde empatisk fatigue. Ikke? Og det er jo som oftest folk som jer, der vælger lige præcis det job, I har, og det er som oftest folk, som er naturligt empatiske, altså som er dygtige til at gøre det her, som søger den form for plads. Den sidste ting, I lige skal have, så skal I have en pause. Vores hjerne er indrettet på den måde, at sanserne kommer bombarderende ind til os hele tiden. Lige nu, der modtager din hjerne 11 millioner bits information i sekundet. Og den får 9 millioner på synet, 1 million på hørelsen, 500.000 på følesansen, og så 500.000 på de andre. Og hvis I kigger på tallene, så kan I godt se, at de er overvejende synsorienterede. Hvor meget tror I, at den tænkende hjerne kan opfange ud af de her 11 millioner? Er nogen af jer kære til megagets? Det er også et tarveligt spørgsmål, fordi vi er næsten lavere. Vi er helt nede i 15-45 bits i sekundet. Det vil sige, at jeg tænker, at jeg tager tallet, men alt det optager du i dig. Men din tænkende hjerne kan kun processere 15-45 bits. Man kan tale om, at verden er mere et fravalg, end det er et tilvalg, ikke sandt? Godt. Vi skal lave en lille øvelse, så skal I ud herfra og trække noget. Alle jer, der sidder herovre, lige om lidt, så skal I lukke øjnene, og så skal I lytte med lukkede øjne. Alle jer, der sidder herovre, I skal lytte med åbne øjne. Jeg kører det lige nogle gange, det tager 10 sekunder. Så kommer jeg til at spørge jer bagefter, hvad har du hørt? Og så vil jeg gerne høre fra denne blok, hvad I har hørt. Og så vil jeg gerne høre fra denne blok, hvad I har hørt. Denne blok må gerne lukke øjnene. Så kommer der en lyd, og det er en lille fjollet lyd. Det må jeg gerne. Du skal bare lægge mærke til, hvad er det, du hører. Nå, det skulle vi så ikke. Ba, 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 ba.
Ba, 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 ba. Ja, herovre med lukkede øjne, hvad I hørt? B. Ja, herovre, hvad I hørt? Okay, jeg siger ikke noget, vi vender lige rundt. Nu må I have åbne øjne, nu skal I lukke øjne. Ba, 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 ba. Kan I høre? Det her det er ikke en øvelse, jeg laver for at sige, ej, I kan ikke finde ud af det. Det er egentlig bare for at introducere jer til, hvordan jeres hjerne fungerer. Det der er med det her lille stykke, det er, at der er lagt en bare-lyd ind over nogle læber, der siger da. Og her kan vi jo så konkludere, at vi lytter med øjnene, fordi I ser nogle læber, og I genkender nede i jeres følende hjerne, der genkender I lyden, at I ser lyden af det. Og så siger din tænkte hjerne, jeg siger det må være det. Indtil man så lukker øjnene, så siger man, hold op, det er B. Ja, og nu lytter man rigtigt. Ja. Det vi skal forstå, det er, at mennesker lytter med øjnene. Vi lytter med øjnene. Og det vil sige så, at det der er mest overvældende for vores hjerne, det er det, der kommer ind igennem vores øjne. Og hvorfor er det vigtigt, mine damer og herrer, og I ved det i jeres job? En af de ting, jeg har trænet i rigtig meget forsvar, det er det, man kalder forhørsanalyse. Det er, at man sidder op for en person, skal man sige, hvor var du henne den 22. maj om aftenen kl. 10, og skal de give et eller andet svar, skal man prøve at vurdere sådan lidt, hvor sandt var det. Og noget af det, der er meget, meget svært at træne, det er, hvis han siger det med selvsikkerhed og et stort smil, så er der en større chance for, at jeg køber det, til trods for, at hans stemme helt tydeligt afslører, at han sidder og finder på det. Og det har noget at gøre med, hvis man bare visuelt får et stærkt indtryk, så kan man komme til at overhøre det, der ligger i stemmen. Og derfor med alle de her soldater, så bliver de trænet på følgende måde. Det er, når de skal lave forhørsanalyse, så giver jeg dem bind for øjnene, og så skal de sidde og gennemføre et interview kun ved at lytte. Og det eneste, de skal få med, det er, hvornår begynder vedkommende at sige Hvornår stiger stemmen pludselig, eller falder den ned? Rigtig tit, når vi taler om noget, vi er flove over, eller har svært ved, så dæmper vi vores stemme med det samme. Eller når vi taler om noget, vi har rigtig svært ved, så begynder vi at mumle lidt. Ja. Og alt det her, det kan være rigtig svært at afgøre, når man har øjnene på. Men så snart man lukker øjnene, så opdager man, at der ligger et hav af besked i stemmen. Noget af det, der er kunsten, det er, man skal kunne nogle gange, og synes jeg, når man taler med folk, det er at holde op med at se, selvom man har øjnene åbne. Ikke? Det er, at man på en eller anden måde skal flytte sin opmærksomhed over i ørerne, hvis man kan det. Fordi folk synes generelt, det er meget mærkeligt, at man pludselig sidder og lukker øjnene foran dem. Men kunsten er at træne sig selv op til, og meget bevidst at kunne gå ud og høre, hvad er det, jeg hører. Måden, jeg har gjort det på, jeg har siddet på så mange caféer, så mange busser, så mange steder, og bare siddet ved siden af folk og lyttet ned under det, de har sagt, og sagt, hun er sur på ham, fordi han ikke kom hjem i fredags. Hun siger, det er i orden, men det er ikke spor i orden. En af dem, der har taget konsekvenserne af det er New York City Harmony, eller sådan noget. Det, der tilsvarer deres sådan hvad hedder sådan noget, brain-orkester. I dag, der laver de optagelsesprøver, hvor optagelseskomiteen sidder bag et tæppe. Og det vil sige, at de må ikke se dem, der spiller. De skal kun lytte til lyden af musikken, og så skal de træffe deres valg på, om den, der skal ind i deres orkester, spiller godt nok. Fordi det, de har opdaget, det er, så snart de kan se vedkommende. Hvis vedkommende er smuk, hvis vedkommende er ung, hvis vedkommende har den rette race, hvis vedkommende spiller med det rigtige swing, så lige så synes de, det lyder godt. Og så er det først bagefter, de opdager, at det lyder slet ikke så godt. Så det er sådan en af måderne, man gør det på. Nu vil jeg sende jer ud til pause. Vi mødes herinde igen klokken 17. Når jeg nu lige tøver med at gå i gang, så gør jeg det, fordi jeg godt tænker mig at lave en øvelse med jer. Og det ville bare være rart, hvis vi ligesom kunne etablere en del af starten. Okay. Jeg tror, vi er her. Fordi jeg kunne godt tænke mig at arbejde lidt med det her. Få lidt en fornemmelse af det der med, hvordan man bliver påvirket af kropssprog. Så jeg kunne tænke mig at bede jer om at gå sammen 2 og 2 og
Det jeg egentlig vil bede om, det er at dreje jer rundt på stolen, og lige bruge lidt tid, det kræver på at få jer koblet 2 og 2 sammen. Så find en, der sidder ved siden af, og I kan også stå op. Det er noget, man kan lave siden og stående. Den er helt åben. Så vi skal finde en, der kobler dig på. Godt. Så skal I lige parne finde ud af, hvem der er A og hvem der er B. Når vi har gjort det, så skal I lige arrangere jer på sæderne. Enten så skal I rejse jer op, eller også så skal I bare arrangere jer måden, I sidder på. Men I skal kunne gøre det på følgende måde, og det er, at A ikke kan se skærmen heroppe, og B kan se skærmen. Jeg vil lige høre fra jer. Det er jo altid meget specielt, når man arbejder med kropssprog, hvor vi gør det så kunstigt, som man gør det her. Fordi selve kunstigheden i situationen er jo det element helt til sig selv. Men det jeg sådan håber, det er inde bagved, at I ligesom kunne mærke kroppens respons. Påvirket kropssproget jer fra den anden. Meget, ja. Hvad påvirker særligt? Ja, man bliver så tilpas ubehageligt tilpas. Nogle føler sig utrygge ved, at de ikke forstår, hvad der foregår. Nogle tænker, hvorfor står du sådan der over for mig og opfører dig på den måde? At det simpelthen er svært at sige noget fornuftigt og klogt og sammenhængende samtidig. Det er jo noget af det, der er... Det er jo et af de steder, hvor jeg synes, at det at være god til at arbejde med kropssprog er rigtig centralt. Det er det været for mig i mit arbejde. Jeg prøver virkelig at tilstræbe mig i brugen af kropssprog på, at de mennesker, jeg taler med, skal kunne være kognitivt godt til stede. Fordi de skal kunne give nogle ordentlige svar og lave noget ordentlig refleksion. Og jeg ved bare, at folks refleksion går ned, hvis den følgende hjerne går. Så det er noget med at få det balanceret på en måde, så vi kan få den dialog, vi skal have. Og til det skal vi bruge en tænkende hjerne. Okay? Som er egentlig vigtigt ting. Så man kommer til at sige nogle dumme ting. Okay? Og det kender vi jo egentlig alle sammen godt, at når vi bliver følelsesmæssigt presset, så kropssprog er noget af det, der kan presses. Er der andre ting, det gør ved? Ja, jeg synes, det var grænseoverskridende og skulle blive afvisende. Jeg var til det første hold, der skulle ske noget om bagved. Jeg synes, det var meget grænseoverskridende, og jeg kunne mærke, at det, jeg skulle lytte på, overhovedet ikke havde lyst til at fortælle noget. Ja. Så du oplevede, at det at kigge væk var uempatisk overfor grænseoverskridende og uempatisk, og du så en reaktion fra hende, som påvirkede dig. Først har jeg prøvet nogensinde, og sidde der afvisende. Og det, jeg synes, der er super, super interessant her, hvis jeg må bruge det som en case, det er, at på en måde, så kender vi jo alle sammen setup'et. Birgitte er kommet hoppende ind for højre. Med så har hun nogle powerpoints, og så sætter hun en øvelse i gang. Og i den øvelse, der bliver der givet en instruks, som er Birgittes opfindelse. Og det er, det med at kigge på den anden og vedkommende taler. Men den følgende hjerne er indrettet således, at sådan kan den ikke operere. Den glemmer, det er en instruks. Den glemmer, at det er Birgitte, der har sagt det. Og så kommer man til at opleve det, som om det er virkeligt. Og det fortæller os rigtig meget om, hvordan den følgende hjerne fungerer. Og det er, at den kender ikke til jokes rigtigt, eller til konstruktioner. Det, der foregår foran mig, eller det, der foregår imellem os, er min virkelighed. Så jeg kan ikke se igennem dit kropssprog. Dit kropssprog påvirker mig. Og selvom du siger, at du skal ikke tage det så højtideligt, så vil jeg sige, det er ked af, at det gør min følgende hjerne. Min tænkende hjerne kan godt forstå, at du siger til mig, at jeg skal tage det højtideligt. Men hvis du kigger ind i min følgende hjerne, så siger det bare bing, bong, dynamo-lykke den nu derinde. Og det er uanset, hvad du fortæller mig. Og særligt til den her øvelse, det er jo særligt interessant, fordi setup'et er så åbent, ikke? I ser ovenikøbet den anden læse instruksen. I ved, det er en instruks, jeg giver bagfra, og stadigvæk så påvirker det. Og det fortæller noget om, at den tænkende hjerne kan ikke stoppe os i at blive påvirket af det. Og hvis der var noget, som jeg ville tage rundt i hele Danmark og blive ved med at slå ind i hovedet på folk, så er det, at vi virkelig skal forstå den følsomhed, vi har over for kropssprog, og hvor meget det betyder for os i omgangen med hinanden. Og vi kan ikke tage det med et gran salt. Det eksisterer ikke. Som sagt, noget af det, jeg håbede, at I kunne mærke her, det var selve det, som vi talte om før. Den kom der. Og det er det uden for kontrol. Jeg kan ikke sige til mig selv,
Når du lægger en stor hånd oven på skulderen af mig, og jeg ved, det er Birgitte, der har sagt, at det skal ske, så kan jeg ikke blive påvirket af det. Jeg kan ikke sige, nu lader jeg som om den ikke er. Men det jeg kan, det er at prøve at se, kan jeg arbejde med den her, kunne jeg sige, for den hånd i min skulder. Godt. Jeg har lige taget med jer, og det er sådan noget, jeg kan sende til jer. Men jeg har taget med til jer alt det, som kan påvirke en følende hjerne. Altså, hvad er det, som i kropssprog eller i nonverbal kommunikation, der kan påvirke os? Men jeg vil lige starte med at spørge jer, for vi har jo dybest set et rum fyldt med eksperter. Hvad i nonverbal kommunikation, hvad består det af som mere enkelt dele? Hvad siger du? Ja, nævn en. Øjenkontakt er super centralt, særligt til jeres job. Altså øjenkontakt er det, der gør, at vi kan stille skarpt på hinanden, og vi kan forbinde os med hinanden rigtig tit. Ikke? Øjenkontakt giver følelse af værdi, når du lytter til mig. Det kan vi kunne mærke i øvelsen før, ikke? At når folk kigger væk, når jeg taler, så kan det slå ind på min følelse af, at jeg har værdi for den anden. Øjenkontakt kan hjælpe mig med at holde fokus, fordi når vi skærper øjnene, så skærper vi også hjernens fokus. De to ting er forbundet, så øjenkontakt er bare super centralt. Man har lavet sådan en undersøgelse, hvor man har opfundet sådan nogle briller, man kan give mennesker på, som kan tracke øjenbevægelser. Og noget af det, man så har gjort, det er, at man har givet mennesker de her briller på, for at sætte dem over for mennesker, der kommunikerer, for at undersøge, hvor kigger vi egentlig naturligt hen, når vi kigger på et menneske, der kommunikerer til os. Altså, hvad er vores naturlige præference? Og 80% af tiden, der kigger vi på øjnene. Ja, vi kigger den anden i øjnene. Vi holder fokus der, og så hvis de siger noget til os, så kigger vi rigtig tit i øjnene for at se, om de mener det. Okay, det er godt. Ja. Og så kigger vi indimellem rigtig meget ned på hændernes gestik, fordi det fortæller os også noget om værdien af det, der bliver sagt. Ikke? Altså det fortæller, hvor meget kraft er der i det, der bliver sagt rigtig tit. Så øjne og hænder, der kører vores øjne helt ubevidst op og ned. Er der andre ting, der påvirker os i kropssprog og bag kommunikation? Hastighed. Hvad siger du? Hastighed. Hastighed i tale. Ja. Hele talen, som er hastighed, som er udtale, også er klang. Ikke? Vi ved, at lys klang giver vi ikke så meget autoritet. Mørk klang giver vi mere autoritet. I mine unge dage, læg mærke til, at der kom streg under unge, da jeg var stewardesse, der fik vi at vide, at der var vi i slut 80'erne, der fik vi at vide som kvinder, at når vi var ombord på flyet som stewardesser, hvis der kom en emergency mailing fra cockpittet, der hedder, at vi har en eller anden motor ved at falde af eller sådan noget, og nu skal vi lande, så måtte vi som kvinder ikke gå frem og tage det, man kalder PA'en og sige, mine damer og herrer, vi har påbegyndt en nødlanding, ved at bede mig om at gå tilbage til deres sæder og gå videre. Det måtte vi ikke gøre, fordi man havde en idé om, at når kvinder sagde sådan noget, så var det ingen, der gjorde, som der blev sagt. Og derfor skulle der altid være mænd med ombord, sådan at far kan komme over den med det. Kan I godt høre bitterheden i vores stemme? Jeg sagde nu dengang, hvis du giver mig den der PA og 100 mand, så skal jeg nok få dem tilbage på deres side. Men det har noget at gøre med klang, og man ved igennem rigtig mange undersøgelser, at desværre så havde vi lidt ret. Lyse stemmer retter folk ikke så meget ind efter som mørke stemmer. Så er der sådan noget med udtale, hvor meget udtaler vi ordene. Vi ved, at folk, der tror på det, de siger, og folk, som har det godt med det, de siger, har en tendens til at udtale ordene tilpas tydeligt. Vi ved, at personer, som tvivler på det, de siger, skammer sig over det, tvivler på det, slår sig selv oven i hovedet for det, whatever, begynder at mumle noget mere. Også selvfølgelig, hvis man lyver. Det har så desværre også den modsatte effekt, og det er, at hvis vi mumler, så kan andre mennesker komme til at tro, at vi ikke mener det, vi siger. Forstår I, så vi arbejder også den anden vej. Og det betyder, at hvis du for eksempel som leder i dit arbejde med åben dialog har en tendens til, at du mumler, så kunne det for eksempel godt være et sted, hvor man ligesom prøver at sige, jeg skal lige huske at tale ordentligt tydeligt, og give mig ordentlig tid til at udtale ordene. For det er faktisk noget af det, som andre kommer til at opfatte mig som selvsikker igennem. Så det har også noget, der er nærværet, tempoet, vi taler i, osv. Der er rigtig meget omkring stemmen, ikke? Og så er også, at det laver alle de her udslag, mens vi taler, hvordan stemmen er. Hvad siger du? Ja, dialekt også, ikke? Det har rigtig meget med fordomme at gøre. Altså, vi har en tendens til at tro, i hvert fald nu bor jeg i København nu, og jeg har fundet ud af, hvor langt man kan komme med at lyde i København.
Altså, man kan næsten... Det, i en jysk dialekt, på den rigtige måde i København, det er lige med troværdighed. Hvorimod københavnsk dialekt... Lige der same ord. Ja. Så dialekt er også en del af det. Er der andre ting, der påvirker sådan noget med bag? Vejrtrækning. Vejrtrækning er super centralt. Et menneske, der har det godt, trækker godt og grundigt ned i maven, så har vi sådan en ubesværet vejrtrækning. Det vil sige, at den kører godt. Så snart vi begynder at blive mere stresset, så begynder nogle af musklerne omkring vejrtrækningen at stramme lidt til. Og det kan vi enten høre som dem, som sådan, at man trækker vejret, og det har noget at gøre med, at lungerne ikke rigtig fungerer i deres rigtige funktion, så vedkommende skal... Og det kan man høre som sådan en hapsen efter vejret. Man kan også høre det i klangen af stemmen, ikke? At mellemgulvet lukker. Det kender jeg sikkert godt, når I holder foredrag de første 2 minutter. Når I holder et foredrag, så lyder jeres stemme sådan helt tynd og pibet, ikke? Indtil mellemgulvet lidt slipper og falder ned i kroppen. Og så er der et skridt længere uden stress, og det er, når vejrtrækningen stopper. Ja, det kender vi alle sammen godt. Som er sådan starten på en stivnende reaktion, ikke? Altså folk får i stivne, det er, så kommer det der stop. Det kan ligge sammen med skam, men det kan også ligge på vej ud i stressstivne. Den kan ligge på begge hylder der. Andre ting, der påvirker, og så vil jeg sige omkring vejrtrækning, at vejrtrækning er også noget af det, som spejlneuroner også tager sig af. Altså noget af det, vi ved, det er, når vi sætter mennesker i dialog med hinanden, så noget af det, vores spejlneuroner gør, det er, at de også synkroniserer vejrtrækning. Altså så vi samler det op hos hinanden. Og det betyder, at hvis vi sidder sammen med nogen, som er meget hepsede i deres vejrtrækning, så kan man næsten selv blive stresset indvendigt, fordi man spejler deres oplevelse indvendigt. Det er den spejlneuroner, der gør det. Men det er en måde at forstå andre folk på. Er der andre ting? Omvendt kan man jo så også berolige. Undskyld, super godt, du siger det. Præcis. Ja. Det man kan gøre, det er, at man kan sørge for at sidde godt, være godt til stede, nærværende, have styr på, arbejde med, hvad der foregår inde i hovedet på mig, og få trukket der. Og på den måde kan man etablere ro og nærvær. Ikke? Og heldigvis, hvis man er leder af en situation, som I leder åben dialog, så nogle gange dem, der er lederen i gruppen, det er dem, der spejles mest. Og det vil sige, at man har lidt større effekt, når man kommer fra den position. Ikke en enorm, altså vi kan ikke bestemme det, men man kan virkelig påvirke folk ret kraftigt. Det er jo det, vi gør i forhold til en leder, ikke? Det er, at vi kigger op, og så spejler vi. Andre ting? Jeg tænker på kropsholdning. Det var lige, du kunne se emergency. Jeg tænker på trafikuheld, når jeg har været til trafikuheld, og tager en ledelse på uheldsstedet som civilperson. Så sker der noget, når man tager styringen og har lidt rankeholdning. Der er dybest set 3 ting, vi lægger rigtig meget mærke til i kroppens holdning. Det første er noget med, hvor meget space vi tager med vores krop. Altså, hvor meget lader vi brystet fylde ud, og ryggen fylde ud, og så videre. Ikke? Det siger noget om status. Og det er i virkeligheden noget omkring at bære sin ryggrad, og så videre. Og undgå alt, hvad der knækker ryggraden. Og hvad knækker ryggraden? Det gør sådan noget her. Og så gør det de damer. Det her hej. Det her, det er enormt godt på en bar, fordi man får nogle drinks ud af det. Der er bare ikke så meget styrke i det, vel? Og det har noget at gøre med at have foldet ved ryggraden rigtig mange gange. Som har noget med det at gøre. Så noget med en stabiliseret ryggrad, det er altid godt for at fremstå rolig og robust og også kompetent. Så er der noget af det, vi kigger på i kroppens holdning, er noget med inkludering. Altså er min krop drejet mod jer, eller er den drejet herom, eller endnu værre herom. Ikke? Altså for det fortæller jo jeres krop noget om, hvor meget er jeg optaget og engageret i mødet og nærværet med jer. Så det er inklusionen. Og det er bare nogle mennesker, som spontant, og når jeg tænker på dem, der sidder i jeres grupper, så skal de jo have lov til at gøre, hvad de vil. Her er det jo et spørgsmål om at læse dem. Men jeg tænker, nogle mennesker har jo en tendens til, før de kan være i en comfort zone, så har de det med at folde sig lidt og dreje sig væk fra selve rundkredsen. Ikke? Og her kan det være rigtig vigtigt, at man lærer sig selv at vende sig rundt og inkludere i forhold til. Det var meget sjovt, at jeg var til læge her for 3 uger siden og gennemførte en hel lægekonsultation til en skulder. Det har jeg aldrig prøvet før. Jeg så aldrig lægens ansigt, men jeg så en skulder.
Og det var noget at gøre med, at de kom så meget under pres, de kære læger, at de skal jo både føre journalen og lave selve konsultationen samtidig. Men der er jo noget i det inkluderende felt, der her helt forsvinder. Og jeg sagde de mest mærkelige ting, her vi lidt tilbage til det, du sagde. Jeg blev hyldet så meget ud af den, at det var da jeg kom ud, så tænkte jeg, gud, jeg fik jo slet ikke sagt det. Det blev ikke inkluderet. Den sidste ting, vi godt kan lide i kropssproget, det er stabilitet. Stabilitet er noget af det, som vi også rigtig godt kan lide. Vores følende hjerne har den idé, at hvis vores følende hjerne kan godt lide at være i selskab med mennesker, der er stabile. Og med stabile, der mener jeg ikke, de sådan helt døde i svært, men jeg mener, at de kan rumme noget stress indvendigt, uden at det gør, at de ikke kan tænke. Altså, at jeg kan udfordre dem, gå i konflikt med dem, eller kritisere dem, eller græde foran dem, og de er stadigvæk stabile i deres nervesystem, mens det her sker. Og min hjerne tænker på den måde, at hvis du er stabil i dit nervesystem, så er du også stabil i din krop. Den laver sådan en sammenligning imellem de to. Og derfor noget af det, vi godt kan lide i en krop, det er stabilitet. Og det er noget med at kunne have en god vægt i kroppen, kunne sidde godt, kunne virke stabil, og ikke at være for panisk i sine bevægelser, men at kunne lave rolige bevægelser, som har et formål. Ikke? Og hvad er bevægelsen med formål? Det er, at bevægelsen skal enten kommunikere, eller række ud efter noget. Bevægelse uden formål, det er sådan noget der. Så det kan vi godt lide, og så ved jeg godt, at der findes masser af mennesker ude i verden, som ser stabilt ud i kroppen, men ikke er det inde i hovedet. Og jeg ved også godt, at der findes masser af mennesker, som går rundt i alt muligt mærkeligt kropssprog, og som i virkeligheden egentlig er ret stabile inde i hovedet. Det er jo noget af det, I skal vide, når I arbejder med folk. Vi skal jo selvfølgelig også bare vide, at de mennesker, I møder på vejen, kan godt have en præference for et stabilt kropssprog, for at kunne falde til ro og kunne falde ned i tryghed osv. Så det er kroppen sådan. Nå, nu skal jeg tage lidt forskellige ting med til jer. Kroppens energi, bevægelser og holdning, den har vi allerede dækket. Gestik, arme og hænder har vi også været inde over. Ansigtsudtryk og mimik, den har vi allerede dækket i tidligere oplæg. Hudens farve, sundhed og fylde. Jamen det er jo lidt som du var inde på med rødmen og alt det her. Noget af det vi kigger på, når vi kigger på et menneske, er også deres hud. Når vi kigger på, ser det sunde, ser det veloplagte, friske ud, ser det trætte ud, ser det slidte ud. Vi kigger selvfølgelig også på, hvordan det påvirkes, mens vi sidder og taler. Bliver de røde i hovedet, bliver de hvide i ansigtet. Hvis det bliver hvide i ansigtet, det er næsten noget af det værste. Ikke? Det er sådan galt. Røde ting, der er der stadigvæk liv og bevægelse derinde. Men hvide ting, så... og røde kan være mange ting, ikke? Det kan være det røde i ansigtet, men det kan også være, at jeg kan ikke lide at sove. Sære røde pletter, nogle mennesker kan få. Det er mine hænder, den mikrofon, det fungerer simpelthen. Stemme har vi været inde over. Vi har været inde over øjne og øjenkontakt, har vi sammen også været dækket. Vejrtrækning har vi også taget. Jeg vil bare sige ros til jer, den glemmer alle folk altid. Udseende tæller jo også. Det var lidt tilbage til det, vi lavede tidligere med ham, den der supersvindler, og så Sheryl Sandberg og så videre. Hvordan vi ser ud, ser vi meget testosteronagtige ud med muskler og stærke og dybe stemmer. Ja, så kan der være en tendens til, at vi bliver vurderet som ikke så varme, og måske en smule farlige. Og omvendt, hvis vi har runde øjne og bølgende hår og blød krop og sådan noget, så kan vi blive set som værende lidt mere bløde og måske også nemmere at køre over. Og igen, så ved vi jo godt, at det kan være omvendt, ikke? Altså store, stærke mænd kan være bløde som lam. Og jeg har mødt små, runde kvinder, som kan stikke som en bil, vil jeg bare sige. Så den holder ikke, men for vores følende hjerne, det er de fordomme, den opererer. Så har vi adfærd selvfølgelig. Vi har dufte. Vi påvirkes også af dufte. Nogle gange så lægger vi mærke til, hvordan folk dufter. Og så er der nogle af de dufte, som vi samler op, som vi slet ikke er bevidste om. Altså man lavede de skønneste forsøg, hvor man har taget en gruppe af mennesker. Den ene gruppe af mennesker satte man til at motionere, hvor de svedte, bare sådan noget motionssygt. Og den anden gruppe skulle spille sådan et computerspil, der hedder Doom of et eller andet. Noget med, hvor man skulle skyde og splatte og en masse ting. Men når man sveder under sådan et videospil, så er det jo adrenalinsved. Altså der er jo stress i det. Og så har man taget alle deres t-shirt og klippet dem i stykker. Og så har man lagt folk ind i en scanner. Og det ene øjeblik fik de lov til at dufte til den t-shirt, som havde ren sved i sig, den anden, og det var sved ude med adrenalin. Og så snart de duftede til sved med adrenalin, så lyste deres amygdala op på skærmen. Inden for noget kriminalitet. Så det siger rigtig meget om, at vi også påvirkes af dufte. Og stress, det er noget af det, vi kan lugte hos hinanden. Så har vi selvfølgelig også tøjting og sager. Det er jo noget, vi selv vælger at klæde os i, at tage med os osv. Men det ligger jo med i den der fordom, vi laver omkring folk.
Man har lavet sådan nogle undersøgelser på det her, at når vi møder andre mennesker, så sådan ud fra deres udseende og deres tøj og deres ting, der laver vi lynhurtigt en tanke, sådan lidt underbevidst om, at vi tænker, kommer de fra samme område af landet, som jeg gør? Ligger de på samme indtjeningsniveau? Er det sådan nogle rige nogen, eller sådan nogle fattige nogen? Og så har man også undersøgelser, der viser, at vi faktisk meget kort tænker over, om folk stemmer samme sted, som vi selv gør. Altså er vi til højre eller til venstre for midten. Og der har vi sådan nogle tegn i tøjet, der tænker, du er nok sådan en til venstre, du er nok sådan en til højre. Og det er bare tøjet, vi laver den vurdering ud fra. Det er bare for at sige, at der foregår meget inde i hovederne på os, der Den sidste er selvfølgelig også vigtigt. Brug af rum, gulv og bordplads. Alt, hvad der hedder rum, det skal vi også tænke på. Det er jo også noget, vi kommunikerer igennem. Og vi kender det alle sammen godt. Har vi ikke alle sammen haft en veninde eller ven, som ikke forstår, hvad grænser er? Vi arbejdede lige med det for lidt siden, ikke? Men I kender sikkert godt den der type, som hele tiden lige skal slå dig på skulderen, eller hele tiden står for tæt på, eller lige skal give dig sådan en bjørnekrammer, selvom dit kropsråd sidder, gider du godt at lade være med at kramme. Og det er personer, der måske nogle gange har lidt svært ved at mærke rum og grænser osv. Og det er jo noget, vi også påvirkes rigtig meget af, det er, hvordan andre mennesker håndterer det rum, de er blevet givet, og de grænser, der opstår imellem folk. Og igen vil jeg slet ikke sige til jer, folk, der på en eller anden måde har været ramt af svære ting i livet, kan netop særligt på grænser være ekstra hypersensitive over for nogle ting. Men det er noget af det, vi lægger mærke til. Det er også noget af det, vi lægger mærke til, når det kommer til ledelse og gennemslagskraft. Ikke? Det er, hvis jeg skal have en høj grad af gennemslagskraft over for jer, bruger jeg så det rum, jeg er blevet givet. Og nu kan man jo se, at jeg bruger det rigtig meget med arme og ben, men også heroppe på scenen, altså bruger jeg det, eller står jeg bare sådan helt forsigtigt over i hjørnet og siger hej alle sammen. Der er noget omkring det at bruge sit rum, som også er med til at vise selvsikkerhed og så videre. Nu ved jeg, I skal jo ikke nødvendigvis lave sådan noget her, men I skal jo sidde på en stol og bruge jeres gestik og håndtere en rundkreds. Så der kan det jo både være for meget eller for lidt rum, man kan indtage i sådan en situation. Noget af det, jeg godt kan lide at lege med, det er sådan at bruge rummet som en måde at kommunikere på. Hvordan I skal gøre det sådan helt praktisk i jeres arbejde, det ved jeg ikke mere. Måden jeg gør det på i mit arbejde, det er, at hvis jeg holder en workshop eller laver en undervisning, hvor jeg skal være en toneangivende lidt, eller nu når det mig skal stå og tale, så placerer jeg mig selv rigtig centralt. Det er min måde at markere med rummet, at nu er det mig, der er centrum for opmærksomhed. Men så hvis jeg gerne vil i dialog med de mennesker, jeg er med, så trækker jeg ud til siden. Og så går jeg ud, og så efterlader jeg rummet tomt derinde. Og så står jeg og faciliterer det ude for siden. Og på den måde, så giver jeg sådan rum og plads til, at alle kan være, for der er ingen, der har taget den der store centerplads. Og når jeg så har gjort det i et stykke tid, så alt hvad jeg egentlig bare behøver at gøre, det går ind i midten, og så fordummer, går snakken ned igen, og så kan jeg overtage undervisningen igen. Og det er egentlig bare at placere sig nogle forskellige steder i rummet, og vide, hvilken effekt det har, hvor det er, vi står i forhold til et rum, og hvordan vi bruger rum. Og det er sådan en mild måde, jeg godt kan lide at styre processer på, så man ikke, så det kan køre lidt flydende på den måde. Jeg tror med et moderne ord, det hedder det vist nudging, er vist det nye og helt smarte psykodubo-ord for det. Hvad foretrækker vi som mennesker, når vi møder andre mennesker? Der har vi sådan 2 præferencer, har man opdaget. 2 præferencer, som vi synes er rigtig dejlige, når vi møder andre mennesker. Og den første præference, det er, når vi kigger på andre mennesker, det første, vores følgende hjerne tænker, det er du varm? Er du venlig? Er du rar? Og det er jo fordi, først og fremmest, så vil jeg jo gerne være sikker i mødet med dig. Jeg vil gerne vide, at jeg er tryg, og jeg vil gerne vide, at jeg betyder noget for dig. Og når vi snakker på varme, så lægger jeg mærke til, at jeg oplever, at du er venlig, kontaktfuld, autentisk, altså fravær manipulator, skal jeg huske at tale om det. Altså der ikke er alt for mange manipulators. Gud, hej! Men at det virker forholdsvis autentisk. At vedkommende er nærvær tager vi tit med ind som en del af varme, ikke? Det der bliver stillet skarpt i en situation. Betænksomhed. Noget af det, jeg også tænker over i forbindelse med varme, det er noget med, at man moralsk, altså har man noget etik inden i sig. Det fortæller jo noget om vedkommendes virkelige venlighed. Engagement i modtagerprocessen osv. Det er den første præference, den scanner vi lynhurtigt. Og noget af det rent på fordom. Jeg ved, når jeg er lille og blond, så kommer jeg hurtigt afsted på den her, i de fleste kontekster.
Så kommer den næste, og det er særligt, hvis man også skal have lederskab i en situation. Så tænker man, jamen har jeg respekt for det? Og det er ikke kun med lederskab, det er altså også bare i ganske almindelige relationer rundt omkring, men særligt når man skal lede en proces selvfølgelig også. Og noget af det, jeg kigger efter, der virker du kompetent, som om du ved noget om det, vi skal tale om, eller den proces, vi skal lave. Virker du klar i din kommunikation? Altså, er der klart blik, når du taler om noget, eller farer øjnene rundt i hovedet på dig? Virker du præcis? Virker du stærk? Og igen, det skal ikke være overstærk, men bare stærk nok til at kunne bære. Men når det presser, kan man se sig selv igennem og så videre. Har man overblik, fordi vi ved lidt, ligesom du sagde, at den følende hjerne, når den tager over, så mister vi den tænkende del af hjernen. Ikke? Så vi tænker altid, at folk, der er gode til at håndtere noget, de kan tænke klart og holde overblik selv, når tingene er vanskelige. Er du retfærdig? Det er noget af det, som også er mere respekt, ikke? Fordi det er noget af det, der giver format. Og så er selvfølgelig selvsikker, rolig og robust. Alle de her ting, det er sådan noget, og respekt er rigtig vigtigt, særligt hvis jeg skal overgive noget af mig selv over i dine hænder, og du skal styre det for en stund. Ikke? Fordi respekt jo også giver tillid. Min erfaring er, at hvis man tager de fleste mennesker, og som man siger i forsvar, presser dem lidt på maven, og det vil sige, at vi bliver lidt presset som mennesker, så har vi alle sammen en tendens til, at vi enten søger opad, eller enten søger over i varme, eller ud i respekt. Og det vil sige så, at jeg ser tit, når jeg sådan træner folk i medietræning eller præsentationsteknik, at når de bliver stillet kritiske spørgsmål, så er der nogen, der går i varmen, så er der nogen, der går i respekten. Lige nu der arbejder med en vidunderlig læge på Novo, det var ikke hende, jeg talte om før, en anden læge. Hun er en af verdens førende specialister inden for type 1-diabetes. Hun er hamrende dygtig. Hun er smuk, hun er ung, hun er i slutningen af 30'erne, hun er klog som bare P-O-K-K-E-R. Hun har bare den tendens til, når hun står på en scene og skal fremlægge de nyeste forskningsresultater, og hun bliver nervøs, så går hun i varmen. Og det ser ud på følgende måde. Hej alle sammen. Jeg er kommet i dag, fordi jeg skal fortælle jer omkring type 2 diabetes nede i Indien. Og det vi kan se nede i Indien de dage, det er, at rigtig mange bliver ramt dernede. Det er fordi, at der ligger sådan noget epigenetik. Altså hvor de har haft sygt mange. Altså hun går hen, og så bliver hun bare så sød. Hun er samtidig så smuk, at man tænker, hvor blev det af? Og det er en standardreaktion for hende. Det er ikke noget, hun gør med vilje, hun hader den minuskud. Og noget af det, vi har trænet, det er at lige så stille og lære hende, at når hun går derop, så må hun gerne sætte sig selv i respekt. Hun må gerne fylde med sin viden. Hun må gerne være stærk. Og hun må gerne vide det, hun gør. Og det der er sikkert en strategi helt tilbage, da hun var lille, at hun har klaret sig godt på, at når nogen har presset hende, så har hun lært, at der er nogen, der gerne vil se sødme fra hende. Og så er hun blevet sød, og det sidder bare stadigvæk i systemet. Og det er der mange af os, der bærer i os. Andre går hen og bliver meget formelle, når det kommer under pres. Ikke? Så bliver det meget, nu skal vi holde dagsordenen, og nu skal vi gøre det korrekt og sådan noget. Ikke? Og så måske netop godt kunne have en stor glæde ved at huske på, hey, husk lige smilet, og husk lige at være varm, og husk lige kontakten og alle de der ting. Derfor så tænker jeg lige, at vi skulle lave noget med det. Vi har 10 minutter tilbage, den der skal nok holde i 10 minutter. For jeg har selvfølgelig taget det gode kropssprog med til jer. Og nu er det jo bare absolut i smagsprøveafdelingen. Ikke? Alt det, vi skal lave nu, det er noget, I skal træne, når I går frem. Men jeg har sådan prøvet at give mig stik ud i det, jeg synes er godt kropssprog. Og der er sådan 3 ting, jeg synes, 3 gear, man gerne må besidde i sin krop. Og jeg er sikker på, at I besidder allerede gearne allerede nu, for ellers kan man slet ikke lave det endnu. Jeg tænkte, vi vil lige prøve at opfriske det. Og det ene er, at det første gode gear, det er at kunne være nærværende og rolig i det, man laver. Ikke? Kontakt med nærværende og rolig. Det er basis for al god kommunikation, fordi det er der, vi skaber forbindelser og synkroniserer os. Det næste er også, at vi må gerne kunne være stærke i vores kommunikation. Altså når vi siger noget, vi selv tror på, og noget, vi er selvsikre omkring, må man også gerne kunne se selvsikkerheden. Og den sidste ting, det er jo selvfølgelig, at vi skal kunne arbejde med engagement, og være tydeligt engageret i andre ting. Og her tænker jeg også engagement både i indhold, men også socialt engageret. Altså det at kunne indgå i en relation engageret, som jeg ved, I ved en masse om. Så det, jeg vil bede om at gøre nu, det er, nu skal I faktisk ikke sidde mere med. Nu skal I alle sammen rejse op. Og så skal I finde en makker, en anden person. I kan prøve at finde en anden i den med før. Og I må stå inde i lokalet lige, hvor I har lyst. Det var det.
Og vi mangler en par, og vi har en herre hernede, som søger en par. Der kommer en herovre, det er herre til herre. Okay. Kom. Nu skal I høre, jeg vil bede jer om, I skal i virkeligheden bare stå og tale sammen, men I skal gøre det med et særligt kropssprog. Og jeg giver jer bare et startspørgsmål, og så tager I bare samtalen hen, hvor den nu tager hen. Og der er ikke en, der taler mere end den anden. Det er fælles anliggende at holde samtalen. Jeg har givet dig det her startspørgsmål. Hvor det bringer jer hen, det må guderne vide. Det er ikke vigtigt egentlig, hvad I taler om. Det er mere vigtigt om, hvordan I taler om det. Så lad os lige repetere lidt. Hvad er godt at gøre med et roligt og nærværende kropssprog? Det er at være nærværende. Det er jo enormt nemt at sige, ikke? Være nærværende. Men ro i krop, fødder, hænder og sind. Så det er noget, det I gerne vil lægge mærke til. Kan I være virkelig rolige helt inden for ryggraden og ud i arme og ben? Eller er der hele tiden noget, der kører inden i jer? Nogle af jer er garanteret super dygtige til at være mega rolige, og nogle af jer har måske sådan en tendens til, at I hele tiden laver et eller andet. Og det skal I prøve at få væk, bare for sjov. Så kan I jo finde ud af bagefter, om det er noget, I vil gøre. Rolig og nærværende øjenkontakt, den gode øjenkontakt, aktiv lytning. Så kunne jeg godt tænke mig lidt, ligesom jeg blev nævnt før, tale nærværende. Og det vil sige, at ikke tale langsommere, end du selv lytter til, hvad det er, du siger. Altså, er du selv til stede, eller kommer du til at snakke så hurtigt, at du bliver forskudt for din egen tale? Og så brug gerne pauser. Der er ingen, der dør af en lille pause. Alt det her, det må I gerne gøre. I får 2 minutter, fordi den virkelige træning ligger udenfor. Men vær så god. Rolig og nærværende. Vi kan komme ned af teksten. Det er noget med at udvise, og så læg lige mærke til det ord, jeg har proppet ind. Udveksle. Engagement. Engagement er ikke kun et spørgsmål om, at jeg fyrer mig selv af. Engagement er også noget med at tage imod andres energi. Altså det er noget med engagement, det er noget, vi pingponger til hinanden. Og det er rigtig vigtigt, særligt i disse narcissistiske tider, hvor man tror, at det bare er træk gasomtaget på mig og min egen selvsynelse. Men det er ikke engagement. Engagement er lige så meget at tage ind for andre, også i kropssprog. Så spørgsmålet er, hvad kan du tænke dig at blive bedre til, hvis du ikke tænder på det her spørgsmål, så taler noget andet. Bare tag engageret om det. Smil til den anden. Altså det behøver ikke være stort tandpasta-smil, men prøv lige at kigge på den anden og tænk, her står et meget dejligt menneske, som jeg synes er dejligt at stå og snakke med, så have noget varme i øjnene. Åbne, inkluderende, levende gestik. Nu må I gøre alt det, I har lyst til. Tal engageret. Er udtryksfuld på ansigtet. Og lad vandet sige gild. Jeg vil bare sige, decibellen herinde, ikke? Den gik op med cirka 20%. Det var skønt. Nu skal I høre, jeg har ikke super meget mere op i ærmet hos jer til jer i dag, udover at jeg får lyst til at spørge jer. Og det er sådan et meget åbent spørgsmål. Hvem af jer har det bedst med den første? Bare en hånd i vejret. Hvis du skulle vælge blandt de 3, hvor er det, du føler dig mest komfortabel? Nemmest, hvad er din comfort zone? Hvor synes du, det er på nærværende og roligt? Der har vi nogen. Ja, det er jo rigtig vigtigt, at man kender sig selv, ikke? Altså, hvad er min comfort? Hvor er det, jeg synes, jeg har det rarest? Hvem har det rarest for at være stærk? Og støtter? Ja. Jeg skal heller ikke sætte det som en fri hold. Ja. Hvem har det bedst med at være engageret og livlig? Altså, jeg vil sige, det er også nogenlunde med at vi forventer for sådan en gruppe som jer, som netop er trænet til det, I er. Og så har man sådan nogle gåder over, der kan lidt af det hele og så videre. Ja. Det var, hvad jeg havde op i ærmet til jer i dag. Jeg siger tusind tak.